Til at starte med, så vil dårligdommerne gerne lige have lov til at sige, at vi ikke personligt kunne lave noget, der var bedre end de titler, vi snakker om. Det er pissesvært at lave kunst, og alle film er jo i grunden kunst. De film, vi snakker om i den her podcast, er bare virkelig, virkelig, virkelig dårlig kunst. Du har måske engang på det der tidspunkt prøvet at holde styr på din kalender. Du har måske oplevet at få børn. Noget du helt sikkert aldrig har tænkt på er at lave en film om det at få børn og holde styr på en kalender. Men Peter Green tænkte engang i 98, at den film simpelthen skulle laves, for han var jo den eneste, der har oplevet at få børn i verdenshistorien, og hans indsigt var selvfølgelig endeløs. Filmen blev en kæmpe fiasko, og jeg forstår virkelig ikke hvorfor, for den blander jo spændingen ved børneopdragelse med spændingen ved at skrive computerkode. Dårligdommerne har set Baby Doom. Dårligdommerne. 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 Og drenge, jeg vil bare lige sige, at hvis I, ligesom mig, er ankommet i regnen, så må I gerne sende uden bukser. Vil I sende uden bukser? Jeg vil sige det sådan, at jeg cykler også igennem regn i morges. Jeg klarer mig. Du er sikker på, at du ikke vil sende uden bukser? Jeg er helt sikker. Jeg er 100% sikker. Troels, hvis du er klar... Ja, jeg er klar. Så kan jeg få lov til at sige velkommen til Dårligdommerne afsnit nogen af 20. Hvis du ikke ved, hvad det er for en episode, hvad nummer det er, så kig på din fucking smartphone-app og tjek episodenummeret ud. Længere er den ikke. Jeg kan ikke huske det, venner. Give me a fucking break. Er det ikke 26? Jeg er ret sikker på, at det er 25. Er det 25? Jeg tror, det er 25. Sideburns har ret. Fordi at... Jeg husker det som om, at sidst vi sagde afsnit 24, der slog det mig, at vi nu har været inde i det her lille bitte rum i mere end et døgn af vores liv. Så når vi ligger os i vores grav, ja, så kan vi sige til os selv, jeg har brugt mere end et døgn på at lave Dårligdommerne med de her to røvhuller. Og efterfølgende at snakke om dem, og jeg vil slet ikke regne ud, hvor lang tid vi har brugt på at se de her film. Nej. Altså, jeg har jo ikke regnet med i at se dem, skrive noter, gå hvileløs rundt, efter at have set uhyggelige film som Nattens Engel, for eksempel. Jeg kunne ikke sove 3 dage efter det. Jeg mener, det tager virkelig hårdt på os. Mere end et døgn har vi siddet herinde og været nogle røvhuller over for nogle dårlige film. Vi laver lige et roll call. Mit navn er selvfølgelig Jakob E. Hensli. Ved min side, der sidder to af mine bedste venner, Christoffer Sideburns Andersen og Troels Møller. Yo! Troels, jeg vil gerne lige have lov til at sige, hvis vi kan nævne det, hvis vi må, tillykke med brylluppet. Jo, tak. Og super jo, tak. Fedt, at jeg ikke kunne være der. Det var sådan set din egen skyld. Du blev inviteret, men du var sådan lidt, ved du hvad, jeg vil hellere interviewe Claus Riskær. Jeg er bare så vigtig, og derfor kan jeg sgu ikke lige, være der. I har stemt derude om, at vi skulle se Baby Doom. Yeah. Frem for alternativet Fidibus. Denne her gang, jeg har ikke lavet statistikker, men denne her gang, der var det mere ligeligt fordelt. Det var mere 60-40 faktisk. Jeg havde regnet med, at det ville være en jordskredssejr til Baby Dooms fordel. Men det blev faktisk mere ligeligt fordelt, end jeg havde regnet med. Ja. Men det var Baby Doom i sidste ende. Lad os lige lave en repetition. Hvem har vi tidligere set i Dårligdommernes univers? Jeg har faktisk været lidt dårlig til at få et overblik over det, men i hvert fald hende, som PDB svinede til i julefrokosten. Anne-Grethe Jacob Riis. Lige præcis. Hun var der som receptionist. Hvem mere har vi overhovedet? Zlatko Buric. Han rigtigt. Dukker også op i Nattens Engel til allersidst. Han har en cameo. Det er faktisk har vi rigtigt. Set Peter Myggen før? Det var, lige da jeg så ham i Baby Doom, der tænkte jeg, vi har haft ham et eller andet sted før. Men det tror jeg faktisk ikke, vi har. Og Camilla Bendix har vi heller ikke haft. Nej. Fordi at så skulle vi have set i den her podcast, det har vi snakket om, men vi har aldrig set Stjerner uden Hjerner. Hmm. Der har hun en stor rolle. Det er rigtigt. Men jeg tror faktisk ikke, at der er flere, jeg lige kan komme i tanke om på stående fod. Udover selvfølgelig Ulrik Thomsen, der også dukker op i Nattens Engel. Ja. Lige han, præcis. Og han er lige så vild i den her, som han er i Nattens Engel. Han er så fucking genial. Jeg elsker den mand. Det er som om, at man bare hyrer ham, hvis man skal have sådan en douchebag, der er sådan lidt, lidt rå i filten. Hey Max! Fisse! Hvad skete der for den åbne? Lige til at starte med, jeg kunne ikke forstå, hvad han sagde i den telefonbesked. Er nogen af jer, der kan oversætte for mig, hvad han sagde? Jeg hørte nemlig, fisse, vi snakkes ved, kan du have det godt, jeg er Ulrik Thomsen. han siger navnet på vores hovedperson, der hedder Max Ram. Fordi han arbejder med computer. Prøv at høre, og det hørte jeg nemlig ikke. Jeg sad og så den her på, for en gang skyld på fjernsyn. Så jeg hørte bare, at han hed Max. Og så, da man senere ser, at han vågner op i en hospitalseng, og man ser Max Ram stående med tus. Der var seriøst ved at flippe bordet foran mig. Hold kæft. Men det er jo også, fordi han tidligere i filmen, han introducerer sig selv som Max Ramshøj, eller sådan noget den stil, Max Ramsgaard, eller sådan noget den stil. Så de forkorter det bare til Ram? Ja. Okay, så det er ikke det gode, udbredte danske efternavn Ram, som han bare hedder? Nej, jeg tror, han hedder... Jeg mener nemlig, at han introducerer sig selv tidligere i filmen som Rams. Er der nogen, der har noget fint trivia, som de vil drysse ud over den her episode, før vi går i gang? Jeg kan da godt smide noget, hvis vi lige vil høre nogle hurtige facts. Bare kom med noget hurtigt. Lidt lækkert. Okay. Der er, vi kan jo ikke komme ud om, der er en baby med i den her film, ikke? Mm. Den baby blev ikke spillet af én baby. Nej. Den blev spillet af Virgil Mark
Sille og Sofie. Så vi er ude i, at fire børn af to forskellige køn har spillet den samme baby. Det undrer mig lidt, at de ikke bare havde hyret en masse drenge, men jeg går ud fra den alder, man bare gav de. Altså, jeg spottede det ikke i filmen, at det også nogle gange var piger, de havde hyret ind. Nej, for der er meget få nudie shots. Det er faktisk også meget godt, vil jeg sige. Hvad hedder det? Men det må simpelthen være, fordi de skulle bruge så mange skrigende børn, fordi jeg synes fandme, der er meget råd i den her film. Altså, barnet får kolik på et tidspunkt og skriger og skriger og skriger. Det gjorde jeg også, da jeg så den her film, vil jeg sige. Jeg fik spontan kolik og skreg, og ville gerne bare være færdig med den her film. Kæft for den varme. Det må vi snakke om til sidst, men jeg har et par meninger omkring den her films tema og sådan noget, som jeg sådan lidt skulle jeg i tvivl om. Jamen, det kan du sikkert tale længe om, men lad os komme i gang med Baby Doom. Ja, så kommer jeg nok til at tage lidt mere arbejde med hjem fremover. Ser I så nogensinde hinanden? Ja. Det handler da bare om planlægning. Dags. Skulle du ikke vide, at de har en mimi? Nej, jeg har rykket det til tirsdag. Åh, kan du bytte tirsdag, så tager jeg torsdag. Jamen, hvad så med indkøb fredag? Så er der jo weekenden, ikke? Lørdag aften. Og Emil er puttet i seng, og så får vi rigtig... Ja, du ved, ikke? Rigtig hvad? Ja, rigtig... Ja, rigtig vasketøj. Nå, ja, hvad for en maskine har I? Og det er ikke online. Altså, du downloader vaskesoftware fra internettet. Hvad nu, Max? Hvad nu? Det kan da ikke hænge der hele dagen, kan du det? Altså, jeg ved simpelthen ikke, hvad der er vejen. Jeg føler mig simpelthen så træt, jeg tror altså, jeg mangler ginseng eller mineraler eller sådan noget. Ej, for noget ævl. Du får ingen sex, mand. Det er det. Kvinder forstår det ikke. Men det er sgu sex, det handler om, og det er meget sex, og det er grim sex, og det er hele tiden. Når vi så har skidt 12 unge, eller hvad fanden det er, så handler det bare om at komme i form, du. Og så levere varen. Alle ved det, men alle holder kæft om det. Nej! Jeg vil holde kæft med udsigt. Hvad laver vi næste onsdag? Filmen er lavet af DR TV Drama og Film og Lyd, står der i starten. Jeg undrer mig meget over den titel. DR TV Drama og Film og Lyd. Og Film og Lyd? Og Film og Lyd. Og nu må I lige rette mig, hvis jeg tager fejl. Er det ikke DR's komikchef, Peter Green Larsen, der har skrevet og instrueret den her film? Jo. Tidligere komikchef. Tidligere komikchef. Jeg aner ikke, hvad han laver nu. Manden, der sidenhen lavede det internationale hit Borgen. Adam Price, han står krediteret for idé. Og hvem har skrevet manuskriptet? Åh, fuck mig. Det er Anders Thomas Jensen. Det er nemlig korrekt. Det var hans første. Prøv at høre her, venner. Anders Thomas Jensen er lige i de her øjeblikke, han er på tale til at skulle skrive filmatisering af Stephen Kings Dark Tower-serie. Ja. Det er rigtigt. Anders Thomas Jensen, der har lavet det her. Det er fordi, de har set Baby Doom. Det tror jeg også, det tror jeg også. De har tænkt, det har noget at gøre med undergang. Der er en mand, der har forstand på sine popkulturs referencer. Jeg vil faktisk sige, at der i åbningsskuddet, hvor de paner ned over gamle spilkasser, som tæller heksen. Jeg tror også, det er Duke Nukem Warcraft 2. Der tænkte jeg 6 ud af 6 stjerner til den her film. Altså, jeg kan liste hele serien af spil, der står heksen. Der står Warcraft 2, Monster Truck Madness, Total Meltdown for Duke Nukem 3D. Deadly Tide, Star Trek Next Generation, MDK, Close Combat, Daggerfall og Flight Simulator. Det er en fucking god liste. Ja, det synes jeg også. Og jeg lagde faktisk også mærke til et par af hans fagbøger. Og der har han Visual Basic-bøger, som typisk noget, man vil skrive i kodesprog. Mm-hmm. Og han havde så vist også sådan en begynderguide til Windows 95, hvis jeg synes var lidt sjovt. Men der står der er Office 97 står på hans... Office 97, ja. Nå, men den er filmet 97, så vi skal huske, det er helt up-to-date. Det er... spidse. Ja, så jeg tænkte faktisk også, okay, de har styr på deres referencer, og så kommer så nummer 2 telefonsvarbesked, hvor at... hvad fanden hedder han? Hans lille bebumsede ven der. Jesper Ashold, ja. han snakker om, jeg sidder lige og spiller Duke Nukem, jeg er lige ved at sætte den high score. Og så først tænker jeg, okay, nej. Vent lidt, det kan være, det ikke er Duke Nukem 3D. Men de spiller så Duke Nukem 3D senere hen. De spiller ikke andet, så jeg tænker, det må være Duke Nukem 3D. Og der kan man ikke sætte en high score. Hvordan sætter du en high score i fucking Duke Nukem 3D? Jeg kan ikke tåle, at de ikke engang har forstand på det, og vi er også enige om, hvorfor hedder den ikke Baby Duke Nukem? Doom er aldrig med på noget tidspunkt. Nej. Det eneste, de spiller, det er Duke Nukem. Ja. Jeg så den her film som barn, jeg var overbevist om, at der var flere forskellige spil med i filmen, blandt andet Doom. Jeg vidste godt, at Duke Nukem var med i, men jeg troede faktisk også, de spillede Doom på et tidspunkt. Det gør de bare slet ikke. Nej. Overhovedet ikke. Og du sagde også, kan huske, da vi snakkede om den sidste, sagde du, at det handlede om et spiludvikler. Ja, lige præcis. Det var det så overhovedet ikke. Nå, men jeg husker bare med noget med, at han havde det der spil, og at han så ligesom kunne på en eller anden måde ændre virkeligheden. Det var så ikke rigtig helt det, der skete. Du har lige lavet en federe film der op i dit hoved, som jeg hellere ville have set. Nej, jeg har lavet den, der hedder Over Kanten, som jeg allerede har set. Men grunden til, at jeg bider mærke i navnet Max Ram,
relativt tidligt. Det er fordi, at han er på forsiden af Timeware. Yes. Og det er det blad, der hedder Timeware til tiden, som der står med bitte små bogstaver, at det er 23. årgang nummer 18. Ja. Og vi er i 98. Ja. Det betyder, at det her blad, det startede i 1975 i Danmark. Ja. Fuck ja. Af. Der var ikke grobund for et computerblad i Danmark i 1975. Det også hed Timeware dengang. Sådan meget futuristisk for 1975. Jeg har lige slået op, om det var noget, der findes. Det tror jeg ikke. Jeg kan ikke finde noget på det. Det første skud, man ser, når der kommer billede på, og der er noget musik, så hører man, at en computer bliver tændt. Sådan lyder en computer, altså en EDB-maskine, hvis vi skal kalde det på den måde. Fandme kraft, Steinmeck, det er en datamat, de har startet op der med båndruller og det ene og det andet. Ja. Er der klik, klik. Det er lige ud af Alien, ikke? Ja, lige præcis. De går helt amok i lydeffekterne. Der var noget, jeg egentlig kom til at tænke på senere hen, omkring den scene, hvor han vågner op med den der telefonsvarbesked. Var han alene i den seng, eller var der en anden der? Jeg synes bare, jeg han var alene. Han var alene. Nå. Fordi at det han er programmør, han er mega taberagtig åbenbart. Og så ser man også, det bliver også understreget af, at han spiser guldkorn og drikker kaffe fra en mikrobølgeovn. Ja. Det er fandme ulækkert. Ja, det er ret han nuker den lige der. Ej, hvor er det klamt. Ja. Jeg havde nået at skrive ned, inden jeg fandt ud af, hvad den her film rent faktisk gik ud på. Jeg kender ikke nogen spiludvikler, der går i jakkesæt, med mindre de er til en officiel begivenhed. Og han er ikke spiludvikler. Det fandt jeg så ud af senere. Han er ikke spiludvikler, fordi så hvis han er en reel koder, så jeg kender et par stykker, der går i aktie. Hvad er han? Han er en softwareudvikler. Ja, det må han vel være. Han udvikler programmer, som kan gøre, at du kan få bedre tid til ting. Men jeg vil sige, fordi det er jo ham og Jesper Ashold, der ligesom er mændene bag det her, hvad hedder det? Life Organizer. Life Organizer, ja. Som de opfinder. Og de er to mennesker til at gøre noget, som i dag vil være svært. Og det er, vi snakker i 97 her. Ja, det er jo to mennesker, der i praktisk taget udvikler en app. Ja, men vi skal også lige huske, at den ene sidder og spiller Duke Nukem hele tiden. Ja, det er rigtigt. Og virker sådan meget mentalt bagud i forhold til, helt at det er de sindssygt. To. At han virker sådan småretarderet. Lad I mærke til, at de har prøvet at ramme på et tidspunkt nogle jokes for dummer. Nej. Hvor de ikke kan ramme hinandens hånd, da de prøver at give high five i elevatoren. Ja. Ja, og der rigtigt. Kigger jeg også på Jesper Ashols, den der grydefrits, som er sådan lidt a la Jim Carrey. Ja. Hvor jeg sidder og tænker, det er 3 år efter, de har optaget den dummer. De kunne sagtens have taget det der. Ja, det kan godt være, det er det, de prøver at ramme. Ja, de har tænkt på et tidspunkt, det er lidt en bodyfilm a la dummer. Men altså, det er jo lidt sjovt, hvis vi nu teoretiserer lidt om, at det er det, der er sket. Wow, Troels. At de prøver at ramme en film som dummer, men her har to hovedpersoner, som reelt set er meget klogere end alle os andre, fordi at man skal være ekstremt dygtig til matematik og sådan noget for at kunne... Ja, og det de laver, kan ikke engang lade sig gøre i dag, siger du med to præcis, mennesker. Præcis, det ville være meget svært at kunne lade sig gøre i dag. Ikke? Hvordan er det svært at bestille en pizza fra Tjekkiet over en app? Det kan man det kan der to mennesker. Jeg forstår det heller ikke helt. Hvad er problemet? Du ser helt træt ud. Der er så meget, vi skal snakke om, og vi kan ikke starte på det hele på en gang. Er du okay? Vi er nødt til at tage det i små doser, fordi ellers så eksploderer mit hoved. Okay, men han tager tøj på. Hey, og bag ham i sin lejlighed, der inden han tager ind til firmaet, der hænger en plakat med et spil, der hedder Creatures, som jeg ikke engang kender. Ja, det kender jeg. Det kan jeg huske. Jeg kendte ikke min kæreste, hun var så sød lige at sige, hey, det er fucking sejt, han har en Creatures-plakat. Ja. Det var men altså, prøv at det var kæmpestort på det tidspunkt. Ja, der var jeg var der ikke lige der. Nej. Sorry, fordi jeg ikke er gammel, men det, ja, så vidt jeg husker, det var sådan et lidt a la Mad Dog McCree. Det var sådan nogle FMV-sekvenser, man ligesom, så skulle man skyde ting, der kom imod en. Det var meget cool. I Creatures? Nå, jeg fik det beskrevet som sådan noget Tamagotchi-agtigt strategi-simulationsspil, hvor man skulle, nogle væsener, der skulle passes på. Det er ikke det, jeg husker. Det kan være, det er to forskellige spil. Så nok. Det lyder som det samme. Det er prøv lige at stoppe. Så din kæreste den her med dig? Ja. Det gjorde min kæreste. Det gjorde min kone også. Jeg ventede med at se den her film, indtil at min kæreste kunne være med, og så så hun et kvarter af den. Fuck. Så sagde hun til mig, men får de ikke bare en baby? Og så bliver de vel uvenner og finder sammen igen? Og så slet, ja, så hvis du ikke har lyst hvis til at se den. Hvis du skal spoil den, skat, så kan du godt gå ud. Thank you for ruining. Ja. Nej, hun mistede meget hurtigt interessen. Og så kom hun tilbage igen, og så sådan, har de ikke fået den baby endnu? Nej, den er ikke kommet nu. Gå nu væk, Julia! men hun er virkelig begavet, fordi det er nøjagtigt det der. Ja. Men generelt så var hun bare sådan, det er godt nok kedeligt det her. Og så gik hun. Prøv det høre. Kan jeg også godt forstå, fordi det var sgu også ret kedeligt. Men prøv at høre. Kan vi lige snakke om, at han kommer på arbejde? Han er blevet forfremmet. Ja. Og så står han nede ved disken, og så sidder fucking Anne-Grethe Bjarup Riis og siger til ham, han prøver at stikke sin hånd ind i den der, den vil ikke lukke ham ind. Og siger hun, nå, det er nok, fordi du ikke er blevet opgraderet i systemet endnu.
Jamen. Nej, nu stopper det! Allerede her, så går vi fuldstændig opgraderet i systemet. Hvad fanden, hvad betyder det? Det er da bare hans fingeraftryk. Altså, jeg mener, de har ikke lige fået sat hans Stop. Hånd sammen. Stop, det er jo ikke fingeraftryk. Det kan det ikke være. Det er håndfladeaftryk. Han kører sin hånd igennem. Ja. Og det virker kun med én hånd. Det og det virker kun med én hånd. Men vi får så også senere, det behøver vi ikke at tage senere igen, så nu hvor vi allerede er ved den her håndscanner. Man kan også bare sparke til den, ja, så åbner døren. Ja, det gør hans kone på et tidspunkt. Han losser bare til den, så går døren op. Ja. Og så sidder han Grete Brabius. Undskyld, du skal køre den hånd igennem. Ja, det er så lige meget. Han tager også en helt tilfældig, det er sådan en rengøringsdame. Okay, det kan vi ikke snakke om nu. Nej, det, okay. Det, hvorfor får han instant hate fra ham der douchebag-kollegaen, når han kommer ind? Han hader ham bare med det samme. Han fucking hader ham. Det er helt sindssygt. Og man får aldrig rigtig forklaret deres konkurrencepræget forhold, hvad det er, det går ud på. Han er sådan en kæmpe, kæmpe nar gennem hele filmen. Nej, det er faktisk rigtigt. Skal du hjem og passe børn? Okay, men så smut. Altså, så sidder vi andre bare og arbejder ved. Jeg ved simpelthen ikke, hvad han får ud af det. Nej. Det er så mærkeligt. Han møder Bill Gates, tydeligvis. Bill Gates. møder Bill Gates. Ja, men altså, jeg ved simpelthen ikke, hvorfor, om det er sådan en forfejlet forsøg at spille noget jalousi, eller... Nej, det er ikke forfejlet, fordi han rammer det jo faktisk meget godt. Problemet er bare, at vi forstår ikke, hvorfor han er jaloux. Men kan I huske, jeg kom lige til at tænke på noget helt andet omkring hans ven. Jeg vil bare gerne lige snakke mere om yes, den. Ja. Ja. Hvad sker der for den der snak om børneeksem, og han er rød på kinden? Jeg kom pludselig til at tænke på den scene. Hvad skulle den til for? Men det er også bare så nedværdigende. For den her stakkels mand, der kommer ind og har sgu noget, han har noget eksem på kinden. Det har nørder jo. De har jo eksem ramt det hele ansigtet, åbenbart. Og nu kan jeg huske, hvad det er, I snakker om. Han kommer ind, Anne Grete Bjarup Riis, hun kaster sig over ham. Hvad er det for noget eksem, du har i hovedet? Går hen og rør ved dig. Han er sådan lidt... Prøv lige. Undskyld, du er... Max nede for programmering. Nå, du er bare ikke opgraderet i systemet endnu. Jamen, vi har fået nyt kontor. Du må så være... Michael. Er det noget eksem, du har der på kinden, Michael? Nej, det er jo bare noget at spise, tror jeg. Det er godt lige noget børneeksem. Ja, det smitter ikke. Jeg siger, I på vej ind. Men vi er enige om, at de to ender op med at bolle, ikke? Ja, det gør de. Ja. Helt sindssygt. Take her to slam the Vashville. Nå, jamen, det er de to. Ja. Det er hende og Bettina. Ude ved disken, det er hende, som han blev gift med. Okay, ja, jeg forstår. Nå, noget andet er så, ikke? Det der kontor, de så får, hvor de er helt op at køre over det. For det nu er de forfremmede, og de får kontor, så nævner de en masse nørdede tal om, hvor fedt det er, det de har fået. Hvor fedt er det egentlig, hvis man spørger dig, som jo arbejder med computer til hverdagen? Altså på det tidspunkt var det jo top nukens. Var det det? Ja. De ting, de sagde, det var faktisk fedt. Det var, jeg vil igen, den skal have en lille bit smule credit, den her film. Nej, det skal den ikke. Lille smule credit, fordi den har styr på nogle ting. Jeg forstår, altså han kommer ind, kigger på computeren inden de tændt, og så ved han præcis, hvad det er for noget hardware, der sidder i. Altså, at han så rent faktisk nævner de rigtige termer, og at han bruger de rigtige termer for... Hvad er det, han siger blandt andet? Han siger, wow, en LCD flash-square-skærm. Jeg troede kun, det var Bill Gates, der havde sådan... Det var flat-square. Jeg tror bare, det var den måde at sige, at det var en flad skærm. Ja. Jeg forstår stadig ikke, hvordan at de kunne, altså, han kunne kigge på computeren, så vidste han præcis, hvad der var inde i. Det er, fordi han er nørd, okay? Det var meget imponerende. Og vi er enige om, at det, de brækker sig af grin af ude i elevatoren, det er fordi, at chefen, han aldrig har lært, at man ikke bare må slukke på stikkontakten, ikke? Prøv at høre. Der er de ved at brække sig af grin. Det er meget sjovt. Haha, hvordan slukker du computeren? Jeg hiver bare stik ud, klik, og så slukker hele lortet. Jeg spørger folk, siger, at det var sgu da heldigt, at jeg havde nået at lave en backup, ellers var det helt røget. De har lige tændt for computeren. Det forstår jeg heller ikke. De er lige tændt for computeren, så kommer chefen og hiver stik ud. Hvad er det, han har nået at lave en backup? Jeg kan godt... De har ikke startet på projektet. Er det noget arbejde, de skulle have været i gang med? De har ikke startet på projektet. De har først lige fået præsenteret computerne der. Hvad er det, han har lavet en backup af? Altså bare det at starte Windows 97 op, kan jeg da huske, som om man godt kunne nu lave en kop kaffe og sådan noget. Det tog et par minutter, ikke? Jeg tror ikke engang, at styresystemet er klar til at gå i gang på det tidspunkt, når chefen slukker igen. Men alligevel har han nået at lave en backup af noget. Jamen af hvad? Noget. Men jeg ved det ikke. Det der med, at han... Ret mig endelig, hvis jeg tager fejl, hvis I har oplevet noget andet. Men det der med, at han bare trækker stikket ud, det tror jeg ikke på. Fordi at det ved man jo endda for et fjernsyn, at det skal man ikke gøre. Hvorfor fanden skulle han så tro det med en computer? Fordi at hvis du trækker stikket ud af et fjernsyn, sætter stikket igen og tænder, så er der stadig noget inde i fjernsynet. Men hvis du gør det med en computer, så forsvinder hans Word-filer. Det kan han ikke forstå. Plus at dengang, at... Nu får I lige lidt nørdeviden her. At der var, at man brugte de store TV- og CRT-skærme, der kunne man jo godt opleve, at nogle farver blev forvrænget eller et eller andet. Især hvis en magnet havde været tæt på. Ja. Det man så gjorde, det var, at man trak stikket ud. Og det du gør det, så afmagnetiserer
den her skærm. Hey, og sætter du stikket igen? Dansker, lad være med at gå rundt med alle de fucking magneter. Problem solved. Var der et stort magnetproblem i 98? Nej, men det kunne godt, for eksempel hvis du havde sat en højtaler for tæt på dit fjernsyn og sådan noget, så kunne det ske. Ah, ja. Så trak du det stikket ud, og så satte du det igen, og så afmagnetiserede fjernsynet, og så det nogenlunde ud. Du skulle have giftet dig med chefen i stedet for Ida. Hvor er jeg så glad for. Det er også lige et tip til alle lytter derude, der selvfølgelig stadigvæk har en masse CRT-skærme stående og koblet til deres computer og sådan noget. Hvis det skulle ske, så træk stikket ud. Det er et lille tip fra dårligdommernes Troels. Kan vi komme til restauranten? Ja, det kan vi godt. Eller squashkampen. Ja, vi skal lige have introduceret Ulrik Thomsen som den fremragende idiot, han er i den her film. Kæft en arm, mand. Det er kæmpe douche. Vi bliver introduceret på telefonsvaren, hvor han siger... Fisse, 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 fisse. Max, det er Magnus her. Fisse, fisse, fisse. På en tirsdag, Max. Slå lige den. Jeg skal fandme til at fisse lidt på, skal jeg. Nå, tillykke med forfremmelsen. Du har eddermame med styr på dig, hva'? Nu er der ikke noget, der kan stærne skamle, Max, hva'? Altså, lige bortset fra mig. Klokken 18 i dag. Og så spiller han squashkamp med ham, ikke? Jo. Hvor han bliver ved med at latterliggøre ham. Ja, og så siger han, prøv lige at kigge på min krop. Det er jo sådan en krop, som kvinder vil have sex med, det her. Prøv lige at se en gang. At, ja, han er hele tiden on fire. Ja, ja. Hele tiden. Og han laver damer i et væk. Det er helt sindssygt. Det er vanvittigt. Altså, vi er ude i sådan noget, kollegiet stadiet af douchebag. Altså, Jon Lange, han får kamp til stregen. Ja, det gør han virkelig. Jeg er klar, at din arm er ikke blevet tykkere siden 3. klasse. Har du tænkt over det? Spil nu. Prøv at se på den her krop, Max. Tror du, den tilfældighed, den altid vinder, mand? Og kvinder vil have sex med den hele tiden? Kan du ikke bare sære over? Hvad spiller vi om? En middag? Ja, ja. Hvad står den? Det står 10-0 til dig. Åh, oh, 10. Godt. Så ser vi en dyr middag. Og selv Ulrik Thomsens anden figur i Nattens Engle er han værre end ham her. Jeg vil lige sige en ting. Jeg skrev i en lynhurtig anmeldelse, at den her statistisk set gør det umuligt ved ikke engang at have et grin ved et uheld eller et utilsigtet grin. Hvilket jeg synes er ret imponerende i løbet af de her 90. Jeg grinede pænt meget af Ulrik Thomsen. Men jeg griner på et tidspunkt af Ulrik Thomsen, så det er faktisk ikke helt rigtigt, det jeg har påstået. Men jeg skal nok sige, hvornår, og det er i restaurantscenen. Okay, det er lige om lidt. Lad os tage den. Det er nu, ikke? Fordi det er Slatko Buric, han er tjener. Ulrik Thomsen, han snakker om en dame. Jeg bliver lige simpelthen nødt til at nævne noget inden. Lad I mærke til, hvor pænt Peter Mygind han ser ud den her, inden han ligesom fik en hjerneblødning og halvdelen af hans ansigt bare med lamt. Nej, Troels. What? Det er mest... Det har jeg overhovedet ikke skænket en tanke. Hvad? Er han blevet... Nej, han er ikke. Han ser seriøst med årene, så hans ene øje, det hænger bare mere og mere. Nej, men nu må I ikke... Jeg håber, at jeg ikke tager fejl, men er det ikke noget med, at han har haft børnelammelse, ligesom Stallone? Det der med, at han er lidt lam i den ene side, og har et dårligt øje? Jeg ved det ikke, men da jeg skrev den her joke ned, så vendte jeg mod Ida og sagde, jeg har lige skrevet den værste joke ned, jeg nogensinde har skrevet. Det er også mega flabet. Jeg har ikke kigget på Peter Mygind i mange år, vil jeg sige. Så jeg aner simpelthen ikke, hvad I snakker om. Heller ikke, fordi han ligner lort i dag. Men seriøst, hele den ene del af hans ansigt. Han kan ikke åbne det venstre øje. Er det bare, eller så er det højere, det ved jeg troede, det var sådan mere sådan en charme. Sådan lidt sådan en, nej, det er det fandme ikke. En James Bond-agtig. Den er helt galt. Nå, okay. Jeg ved ikke, om den joke skal gives ud. Den er meget krop. Det bliver svært, for den kommer på YouTube. Oh, fuck, den for evigt for altid. Oh, shit. Ja, for vi optager jo det hele på video her. Ja, det gør vi. Beklager. Nu er det sat i sten. Jeg har en fantastisk, fantastisk oplevelse med den her film, og det er, at jeg tror til at starte med, at Peter Mygind, han er homoseksuel i den her film. Det fordi, tror jeg flere gange i den her film. Og nu skal jeg forklare, hvorfor det første lille tegn på det er. Det er, inde i restauranten, så står Slatko Buric og taler med nabobordet. Ja. Og Ulrik Thomsen, han sidder og hisser sig op. Han er ude at spise med Ulrik Thomsen, sin gode ven. Mm-hmm. Og så kigger Peter Mygind forelsket op for sin middag, og så klipper vi til Slatko Buric, hvor jeg tror, det var meningen, at vi skulle klippe til Camilla Bendix, og jeg tror, han er ved at forelske sig i Slatko Buric. Nej, men der er flere gange i den her vil film... Vil det? I'm sorry! Der er flere gange i den her film, hvor han laver... Der er bare sådan nogle små hints af, at Peter Mygind er homoseksuel. Nu har jeg ikke lige noget lige sådan ved fingerspidserne. Men der er flere gange, hvor jeg tænker det. Det fangede jeg overhovedet ikke. Er det rigtigt? Det vil sige, det her, jeg tænkte ikke på noget som helst tidspunkt. Jeg håber, jeg så bare hans den der ydre glæde, som ligesom værende sådan en... han var bare glad for livet. Han havde et godt arbejde. En eller anden grund synes han, Ulrik Thomsen er et behageligt menneske i den her film. Hvorfor vil han hænge ud med ham? Og nej, omvendt, hvorfor vil Ulrik Thomsen hænge ud med Peter Mygind? Jeg tænker, de voksede op sammen. Ja. Ja, det er sådan, det hænger sammen. I don't know. Fordi at de går også i Hellerup Fægteklub sammen. Ja, ja. Hvor alle de fede er gået. This guy. Nå, jeg er gået til fægtning i Hellerup Fægteklub. Det er rigtigt. Okay, parade udfald. I spørger bare, hvis der er noget, I vil vide. Hold da kæft. Det er utroligt, jeg har fået fise, ikke?
Nej, faktisk ikke, fordi Ulrik Thomsen tydeligvis river det ned fra hylderne, som om det var i supermarkedet. Det, altså, det er for sindssygt. Han straffer så meget varer. Jamen altså, alligevel så kunne de, altså, der er jo ikke, hvad der ligner nærheden af nogle teddies i den her film. Der er lige tæt på, det tidspunkt kommer lidt tæt på. Der er lige par, der men det er jo ikke, der er jo ikke noget, altså, jeg kunne godt have trængt til. Der er to par. Mm-hmm. Jo, der er et par fra Hawaii, og der er et par fra Det er rigtigt. Der er et par Hawaii-tillis. Vi ser der aldrig Hawaii-tillis. Nej, det er tæt på. Man kan lige se noget sideboob. Sideboob tæller ikke. Prøv at der er nipples og det hele. Er der det? Tromer. Det er der. Er der ikke også en eller anden blond pige, han hiver fat i på et tidspunkt? Det er virkelig close-up. Det er meget, meget en kæmpe nippel. Jo, men hende han knaller, mens Ulrik Thomsen er lige ude at lege paintball, hvor Peter Myggen bare kommer hen og nakker ham, mens han knækker hende der. Jeg ved, hvem der har lagt stemme til hende, men det kan vi snakke om. Det tager vi senere. Men er vi stadig inde i restauranten? Ja, okay, og han spotter jo Camilla Bendix ude som kong. Nej, han spotter Zlatko Buric, og så går han lige pludselig ud i køkkenet. Jeg forstår ikke den scene. Nej, noget jeg undrer mig omkring hende, kongen Camilla Bendix, som han er forelsket i. Han så hende tidligere på dagen. Ja. Hvor hun går ud af den bygning, han går ind i, og bygningen er den bygning, han arbejder i. Hvad lavede hun som kok inde i den bygning? Har hun ikke måske stået i kafeteriet? Nej, for det hører vi aldrig om mere. Nej. Altså, hun arbejder jo kun i den restaurant, og hun har sit kokketøj på. Jeg kan bare så skide godt lide Anders Thomas Jensen. Og den mand har aldrig lavet en dårlig film. Så jeg vil forsvare ham til den dag, jeg dør. Det bliver nok så måske i dag, du krasser af, fordi du kan ikke holde paraden op for den her. Er vi ved en præsentation nu af det her fucking... Ja. Eller, ja. Han bliver jo forelsket hende ude i køkkenet selvfølgelig, og de får sat en date op. Så lad os komme tilbage til kontoret, hvor han egentlig arbejder. Peter Myggen, han har en idé til et program. Han snakker med alle de store høje chefer, og så siger han, hvilken version de er nået til. Er der nogen af jer, der kan huske, hvilken version han er nået til? Er det Zeta, eller hvad kalder han det? Så... Der var jeg nødt til at loste til mit fjernsyn, da han sagde det. Det er der ikke noget, der hedder. Nej, det har jeg skrevet ned, det skulle jeg spørge dig om. Der er ikke noget, der hedder en Zeta-version. Der er en alfa, og så er der en beta, og så er der fucking retail. Ja. Og så stopper vi der. Så er der ikke noget data, eller... Men Troels, går de så ikke også den forkerte vej? Jo! Fordi at de siger Zeta, yes. Beta, alfa, og så... Det er alfa, så er der beta, og så er der fucking retail. Troels, det må du indrømme, det er utilgiveligt. Jamen... Hey, hvorfor snakker du så meget, som om jeg har beskyttet den? Det var fordi, du lagde ud med at sige, at den har faktisk rigtig mange fakta. Den har nogen fakta rigtigt, men det her, det fatter jeg simpelthen ikke. Det er jo også helt ved siden af. Det er snak med én udvikler. Skal jeg lige ridse op, hvad den her app, den går ud på? Er det ikke en app? Det er en kalender. Ja. En digital kalender. Lad os sige det sådan. Jeg ved ikke, om de vil udgive det som hardware, eller hvad de gør. De har i hvert fald en idé. De vil konstruere en kalender, som aktivt kan handle af sig selv. Han kommer med eksemplet. Han skal arbejde til kl. 20. Så kalenderen den bestiller en pizza til ham ved spisetid. Så det er en form for elektronisk dobbeltgænger. Så ser man sådan en dude, der ligner Robocop, inde i den her kalender. En såkaldt smart agent. Et søgeprogram. Og så viser han lige, den har fundet 125.765 pizzaudbydere mellem 35. og 71. nordlige breddegrad. Så sorterer den lige 25.000 fundet med kombinationen af det ananas og pepperoni, han altid vil have. Og så finder den prisniveau, og så finder den vitaminindholdet også. Men prøv at høre, vi snakker 97, der eksisterede fucking Just Eat ikke engang, altså. Nej, men det er jo det, han opfinder faktisk. Jamen, nu må det kraftedeme stop. Det, han opfinder en kalender, der kan gå på Just Eat for dig. Altså, så du ikke selv behøver men hvordan, at gå på hvordan, Just Eat. Altså... Vi snakker nærmest om pre-internet-tid her. Altså, det gør vi ikke. Der er internet eksisteret. Men kræft, det er ikke bare sådan nogle apps. Ej, men internettet er lige præcis ikke blevet allemandseje i 98, vel? Nej. Og den ting, han render rundt med, det er jo en mobiltelefon nærmest. Ja. Altså, en kalender i mobilstørrelse. Ja, ja. Det er lidt som, altså, når man sidder i hvert fald i dag, og man har en smartphone, så er det, der er mange af de der ting, man godt kan i dag, som han drømmer om og vil kunne. Men når man ser, hvordan man gør det i dag... Så er det eddermame besværligt, det de har gang i. Kan vi komme til Fedder Axel? Jeg bliver lige nødt til at nævne en ting, fordi at, nu sad i min kone Ida og kiggede lidt med, og hun sagde faktisk en ting, jeg synes var meget, meget sjovt. Det er, at Peter Myggen inviterer jo Camilla Bendix på date. Eller siger, at han vil gerne invitere hende på mad, men han synes, det virker lidt mærkeligt, fordi hun er kok. Ja. Han er selv ved at dø af grin over den replik. Ja. Ja, det synes han er fedt. Er det ikke lidt snyd af ham mad og melderen hængende der, så ved jeg jo ligesom, hvordan han ser ud, hvis han skulle dukke op. Han kommer alligevel aldrig. Det er bare noget, meget Lasse håber. Jeg vil blive utrolig glad, hvis I vil flytte jeres stævne til et andet sted. Jeg må hellere se at gå også. Ej, det er jo hvad? Jamen, det er for åndssvagt. Hvad? Jamen.
Jeg ville bare invitere dig ud og spise, men du er kok. Men det gør han jo sådan set så heller ikke, for da de så mødes, så er det hende, der tager maden med. Ja. Classy stuff, dude. Ja. Classy. Kunne du tænke dig at tage på en date forresten? Jeg bruger mælk i kaffen, og hvis du lige vil tage nogle sandwiches med. Hey, kan vi ikke tage på date? Jeg vil gerne invitere på middag, men i kraft af, at du er kok og laver det dagligdag, og nok er rimelig træt af det, kan du så ikke også tage noget mad med? Jo. Fedt. Jeg synes, den her var et frisk pust. Lidt præg den moderne feminisme, faktisk. Jeg synes, det er meget, meget modigt, at hun så dukker op med en kurv, og han står ved at kaste sig ud over den der bro først, ikke? Fordi han står og taler med sig selv. Åh nej, hvad er det, sådan ikke? Er det ikke sådan noget? Det var en god Peter Myggen, ja, men hvorfor står han og taler med sig selv højt? Jeg ved det ikke. Det er fordi, han er meget nervøs. Så tager de på skovtur. Kan vi ikke please komme til fætter Axel? Jo! Vi skal også huske at snakke om de uger der. Nå ja, det er inden da. De køber... De går, eller han går, Peter Myggen, Camilla Bendix, går ned til en urbutik, og så køber han et ur til hende, som er synkron med noget, en eller anden mast i Frankfurt. Ja. Og så er det nemlig bare helt vildt romantisk, at de er synkrone. Og jeg sad og tænkte, fuck et lorteplot, at det skal være sådan en romantisk ting. Og det, altså jeg... Og så det der payoff, der kommer senere i filmen, så går jeg flipper rådenskort. Det tager vi på det tidspunkt. Men, der er intet romantisk om at have to uger, der går synkron med hinanden. Så ved I det derude, der er ikke en skid romantisk ved det. Færdig arbejde. Det er også... jeg tror aldrig, Troels har været så vred over noget. Jamen, den her film, den pisser mig meget af på mange, mange forskellige niveauer. Jakob. Fuck, mand. Jakob, må jeg lige viske noget til dig? Ja. Mellem os to, så har jeg jo lagt Baby Doom i puljen om, hvad vi skulle se for at ødelægge Troels. Ja. Fordi jeg ved, hvor meget han går op i elektronik. Langsomt ud på at knække ham. Den her film, jeg vidste, den ville. Vi er enige om, vi ser over kanten igen næste gang. Godt. Lad os bare vende tilbage til programmet. Nå, Troels, hvad der skete? Det er også her, hvor hun finder ud af, at internettet har opskrifter online. Flere tusind opskrifter. Vidste du godt det? Wow. Nej, okay, prøv. Og nu sker der det. Nu sker der det, som får min hjerne til at eksplodere, fordi det her, det vidste jeg ikke. Der er sådan et program på DR, der har kørt i sommerperioden, det er garanteret opstået tidligere, men det er der, hvor jeg lagde mærke til det der hedder Sommer Summarum, og vores fælles ven, Andreas Nederland, som vi havde bandet Petty Fox med. Shout out! Shout! Gitarristen der, han var inde i monsteret for Sommer Summarum. Yeah. Og hvem ser jeg troppe op i den her film andre end monsteret for Sommer Summarum, som åbenbart er Fætter Axel? Fuldstændig. Åbenbart. Og Fætter Axel, skal jeg lige forklare, er lidt deres svar på Fætter BR i det her univers. Det er en mærkelig maskot, ja. En stor familiebutik. Ja. Jeg tror, at de har optaget den i den familiebutik, der hed Superleg. Kan I huske den, der var? Nej, for det står krediteret som Toys R Us i... Glostrup. Var det henne? Ja, okay, men det kan stadig godt lade sig gøre, fordi Toys R Us købte Superleg. Ja, du... Så hey! Hey, Jacob. Wow. Shut the fuck up, Donnie. Donnie, start the car! Grunden til, at de er det her... jeg skal lige afslutte det. Okay. Andreas Nederland, vores ven, som var inde i monsteret, vi har jo prøvet faktisk at få fat i ham til den her episode, fordi han havde flere historier om det her. Han var åbenbart godt klar over det, da jeg ringede til ham, så sagde han sådan, gud ja, det er den mest perfekte idé nogensinde. Jeg skal lige sige... at ideen var din, Troels. Jeg tager ikke credit. Nej, okay. Men Andreas Nederland kunne simpelthen ikke være her i dag. Men nej. Vi lover, vi tager ham med næste gang. Ja. Sådan, Sideburns. Hvad vil du sige? Det, jeg vil sige, det var bare grunden til, at de overhovedet er i den her, det her familie, family world, tror jeg, det hedder. Det er jo, fordi hun er blevet gravid. Ja. Hun er blevet gravid. De skal have et barn. De skal gøre sig klar til lige pludselig at være forældre. Altså, og det skal lige siges, den her film, den pisser mig af på flere niveauer. fordi den kan ikke finde ud af en skid med computer og nørdnøs. Men heller ikke en skid, hvad der gælder med forældre og børn og alt muligt. Der går den også fuldstændig rødens gråt, når fortæl videre. Jamen, det er simpelthen bare, det er bare det der med, at de skal til at have det der lammeskin i enten platin eller diamant, eller hvad fanden er det? Men jeg spørger lige jer, er der nogensinde nogen af jer, der rent ind i en sælger, der er så fucking insisterende og douchey, som den sælger er? Ham der nede i Fætter Axel? Så bagklog og latterlig oven i sit hvide fjæs. Jeg følte, at jeg havde set ham før et eller andet sted. Jeg kendte ham ikke. Men du køber jo meget sådan noget legetøj og sådan noget. Er du stødt på ham det her? Nej, det var fandme et lortet spørgsmål. Det kunne være, han var ægte. Er der nogen, der ved, hvad vi egentlig skal med den her film? Ja. Jeg prøver at sidde og finde noget modstand. Ja, men altså, jeg tænker, okay... Han har travlt med det her arbejde, og nu har han fået en ny kæreste, så skal han prøve at juggle det. Det er måske ikke det sværeste i hele verden, fordi så planlægger man sig ud af det. Nu skal de til at have et barn. Hvad gør han så? Fordi han kan ikke bruge lige så meget tid på arbejde, som han har gjort, fordi hun er kok, og kokke de arbejder om aftenen.
typisk. Mm-hmm. Så er de nødt til at ligesom at skulle... vi har allerede fået introduceret den her time organizer, life organizer. Life organizer, ja. Og det er ligesom... At det ligesom jeg var rimelig med på, at der skulle være en... At han var igennem en ark her. Altså problemet for mig, allerede på det her tidspunkt, da de ligesom... Da de bliver gravide, er meget svært ved at holde med Peter Myging allerede. For jeg forstår, at der er sådan mange mærkelige beslutninger i hans liv, som jeg ikke rigtig kan stå bag, altså at han er ven med Lars Ulrik, skulle jeg til at sige. Ulrik Thomsen. Han tager så mange mærkelige beslutninger, og det bliver bare værre. Han bliver også ekstremt jaloux på nabofamilien, og der er jo et cameo til Peter Green. Ja. Ja, han spiller faren i familien. Ja. Og datteren er en af pigerne fra Os, det er bare os. What? Yeah. Ikke hende med flætningerne, men hende den andens. Okay. Som er Bella eller Emilie eller et eller andet. Det er et deep cut, det der, Sideburns. Ja, det tager jeg hatten af for. Det er lige lidt ekstra info. Jakob, du er altid så god til at lytte efter, hvordan manuskriptet er skrevet og sådan noget. Altså, har du tal på, hvor mange computerrelaterede puns, der er i den her film? Jeg har ikke bemærket et eneste. What? Are you fucking kidding? Prøv lige at komme med et eksempel. Jeg har ikke skrevet nogen ned, så okay, jeg kan ikke huske noget. Bare for eksempel, vi er jo nærmest programmeret til at få børn. Eller... Jeg fik babyen opgraderet. Ja, eller sådan og der er seriøst, det er næsten i hver eneste ting, Peter Myggen siger, så skal der være et eller andet fucking computerrelateret pun. Jeg bliver sindssyg. Men hvad for en retarderet idiot er der har skrevet det her, som synes, det var sjovt? Anders Thomas Jensen og Peter Green Larsen. Yep, fuck. Kan I huske den der Lamar-scene, som jeg nu kalder det, fødselsforberedelsescene? Der dukker en anden en op for Dårligdommernes Univers. Margrethe Koito. Ja, det er præcis. Hun bliver desværre ikke myrdet her. Men, prøv at, de her fødselsforberedelser. Nu, I har ikke været til fødselsforberedelser nu, går jeg ud fra. Der er ikke nogen af jer, der venter eller har børn. Det ville være en rimelig stor bombe at smide her. I hvert fald. Det ville være rimelig sindssygt. Nå ja, det var jeg sidste. der er seriøst ikke nogen fødselsforberedelser, der foregår på den her måde. Altså, at mændene de har fået sådan en graviddragt på med falske boobs og... Ja. Skal stå seriøst, fødselsforberedelse, kommer ind i et fucking stort auditorium, så står der to sygeplejersker og fortæller, sådan her kommer det til at foregå, og så går man hjem og siger, okay, that's it. Jeg havde faktisk lidt glædet mig til den der patdragt. Patdragt. Det er så snot dumt. Det er så fucking snot dumt. Men er det ikke fordi, at det er set i en eller anden amerikansk film? Det virker så sikkert amerikaniseret, det der. Sikkert. Jo, det er jo bare ikke særlig realistisk, og jeg synes, den prøver at læne sig op af noget socialrealisme. Ja, det er rigtigt. Det gør den også. Og det er bare ikke særlig realistisk. Problemet ved den her film, det er, at det er kun sjov, det her med, at der er et par, der går igennem en fødsel, mm-hmm, hvis det er psykopat godt Quentin Tarantino-agtigt skrevet. Og det er det ikke, det her. Ja, altså, The Road... er en sjovere film. The Road, som gav mange depression efter de så den. Åh, den med Viggo Mortensen. Den med kannibalerne og Viggo Mortensen og alle dør. Altså, det er sådan, det vil jeg våge at påstå, det er en mere grineren film end den her. For, altså, den her er så ubeskrivelig usjov. Ja. Er vi ikke noget halvvejs nu, cirka? Please? Nej. Jeg har to sider nu. Der ligger dommeren. Der ligger dommeren. Jeg skal lige sige en ting. Ja. Jeg har misset det sted, hvor jeg grinede i den her film. Nej! Efter at Peter Myggen har været ude og flirte med Camilla Bendix første gang, så klipper vi tilbage til Zlatko Buric, der har sat sig ned ved Ulrik Thomsen, og sidder og snakker, og så siger Ulrik Thomsen, prøv lige at stoppe, ikke? Jeg har ikke fattet en skid af, hvad fanden det er, du siger. Ja, det er rigtigt. Der grinede jeg også. Det er rigtigt. Vi snakker godt, du lever godt. Jeg kan ikke leve med det her. Min mor, hun lever den med det. Jeg kan ikke få noget ved, men jeg har ikke forstået en skid af, hvad du har sagt, altså. Hvor fanden har du været? Jeg kom også i tanke om en anden scene, vi har sprunget fuldstændig over, som jeg synes var lidt ulækker. Det er der, hvor de knaller i S-toget mellem Hellerup og Østerstation. Ja, super fucking weird. De der, jeg husker de tog der. De gamle S-tog. Ja. Det var dem, der var helt tilrøget, hvor der nærmest ikke bare var en rygekupé, men man ryge alle steder. Det var super lækkert. Sådan nogle S-tog, der ligner den del af MC Ejners karriere, der hvor det gik helt galt. Altså sådan noget, grønjakker, der snitter sæder op, ikke? Ej, mand. Og så knalde der. Men det er jo 8 minutter mellem Østerport og Hellerup, tror jeg, det var. Ja. Så der må de bare knalde løs. Der kunne du have nået at være i gang 3 gange. Ja, eller? Jeg kunne have gokket Emil. Jeg havde virkelig mange gange på det tidspunkt. Nej, jeg vil bare sige, at jo, vi skal have etableret, at han befrugter hende. Jeg ved godt, det lyder så kedeligt. Hmm. Men hvorfor skal de af alle steder knalde i et S-tog lige der? Fordi det er ungt og smart. De ødelægger sex for mig. Jeg gider ikke se de to bolle. Du kan i hvert fald være glad for, at det er meget svært at komme til at køre i de tog mere. De er destrueret. Så lige det sted, hvor Peter Myggens bare baller har været, slipper du for at sidde.
hvis vi lige hopper frem igen til, at de er gravide og alt det der, så køber de et hus, og så begynder de at flytte ind. Og så er det, vi møder familien Sommer første gang, som er Peter Gren og kone og to børn, ikke? Ja. Og han er hen og snakker lidt med dem, og så får han at vide, eller han siger så til dem, ja, vi skal nedkomme om 2 uger. Og Peter Gren svarer sig, nej, hvor sjovt, fordi vi skal nedkomme om 1 uge. Så går Peter Mygind... spiller lidt for godt i forhold til... Sorry. Så går Peter Mygind direkte tilbage til Camilla Bendingsen og siger, nej, de har lige mødt familien Sommer, det var sgu meget sjovt, de nedkommer 1 uge efter os. Vi har lige fået etableret, det var 1 uge før, og nu ser du 1 uge efter. Det vil jeg godt vide. Er det seriøst en fag? Sagde han det? Ja, det gjorde han. I bor derinde, eller? Ja, det gør vi så. Ja. Vi startede jo også derovre. Ja. Men da vi så udvidede familien, så ville vi gerne have en lille have til, ikke? Ja, det er klart. Vi kan se, I venter jo også. Ja, det gør vi faktisk. Og, ja, vi er meget spændte. Om 3 uger, så nedkommer vi. Ej, mor, er det der? Hvor sjovt. Hvor morsomt. Efter os. Ej, hvor er det virkelig sæt. Det er skønt. Jo, jeg glæder mig utrolig meget. Ja, det er det. Det er vores første. Hej, skat. Det var familie Sommer. De startede også herovre. Nå. Ja, og ved du hvad, hun er også gravid, og de skal føde 1 uge efter os. Er det en manuskriptfejl, en klippefejl? Hvor ligger fejlen henne? Eller er det fordi, at det er sådan en mærkelig joke om, at han ikke har hørt efter? Prøv at høre her. Peter Mygind er en fin fyr. Sikkert. Lattermild, men Peter Mygind udmærker sig også ved at lave 2 af de eneste stykker fiktion, der er mere kedeligt end mit eget liv. Den her film og Nicolaj og Julie. Den eneste tv-serie, mine damer og herrer, der nogensinde har lavet, der er endnu mere kedelig end mit liv. Ja. Og det kan næsten ikke lade sig gøre, men fuck, hvor er Nicolaj og Julie kedelig, og fuck, hvor er den her film kedelig. Ja. Jeg synes, er den ikke slut nu? Nej, vi har nu skal de til at have et barn. Nu kommer den gravide sommerfugl og Robocop ind på hospitalet. Igen. Og jeg gider ikke engang forklare, hvorfor de klædte ud. Nu er der simpelthen noget faktuelt forkert igen med det her med fødsler. Fordi så kommer de ind, og nej, det er jo 1 uge for tidligt. Og så siger lægen, bare roligt, det er helt normalt. Det er standard. Men det er det ikke. Førstegangsfødende, der er det standard, at de går over Nå? Tid. Okay. At de går, at det er meget, meget, det ja. Mest normale, det er, at førstegangsfødende går over tid. Så det er der, hvor vi faktisk kan drage den konklusion, at hun har fået et barn før med en anden mand, og som hun holder hemmeligt. Det må være det. Korrekt. Foregår den her film i et parallelt univers, hvor der ikke nogen, der har begreb om før og efter? Nej, Jacob. Ikke, muligvis. Ikke flere parallelt univers. Kan vi udforske den teori lidt? Det tænker jeg. Kan vi ikke lave vores egen parallelt univers? Fuck dig, Sideburns. Vi har også vores ting. Jeg vil ikke have flere parallelt univers. Okay, stop. Hvad kommer den her dreng til at hedde? Emil. E-mail. Og så stopper den her film for den. Nu er jeg seriøst ved at eksplodere af raseri, da jeg sidder hjemme i sofaen. Hans far hedder Max Ram, og drengen skal hedde E-mail. Og det den måde, det bliver leveret på, hvad skal eller så slagt kubus det, hvor skal han hedde? Han skal hedde Emil. Og så Jesper fucking Asholt kigger op. Ja, E-mail. Så stopper det kraftedet med mand. Hvor er han lille? Eller er han så sød? Jeg har taget lidt sukker med her. Nej, hvor dejligt. Det er ikke så godt at spise chokolade, når man ammer, skat. Nå, tak for sidst. Og tillykke. Tak. Det er jo en fin lille fyr, I har lavet der, hva'? Hvad skal han hedde? Han skal hedde Emil. E-mail. Nu er jeg ved at være rigtig træt af den her film. Det er jeg også. Men det er først her, de får barnet. Og det er her, hvor min kæreste har været inde og sige, altså der har hun været inde et par gange og sige, hvorfor har de ikke fået barnet nu? Har du har ikke siddet og begyndt at tænke lidt over Snapchat og Instagram endnu? Nej, ligesom fordi jeg havde faktisk glædet mig til den her film. Altså. Det forstår jeg ikke. Det er slemt skuffet. Ja, det. Men de får det faktisk til at se ud, som om det er faktisk meget hyggeligt at have børn. I starten der er det sådan, der går de ture, og der er stille, og de glemmer helt køleskabet og komfur, og sådan, fordi de kigger på den baby, den er så sød. Fordi der er et skud inden for deres lejlighed, der man ser ligesom hele det skud, hvor man ser, at det hele bare ligger hulter til bulter, ikke? Ja. Hvor man ser, at han har indrammet et blad med ham selv på forsiden af det der Time Warner der. Mm-hmm. Er det et internt blad i det der firma, han arbejder for? Ja. Timeware. Det er et internt blad, ikke? Ja, siden 75. Ja. Hvorfor hænger det på hans væg, og hvorfor er det på engelsk? Det er et godt spørgsmål. Det er blevet et internationalt firma nu. Ja, det må det være, fordi at da vi ser det første gang, så hedder det Timeware til tiden. Ja, men de har jo ikke... På et tidspunkt, så snakker de om, at han skal tage over et eller andet til LA eller whatever. Ja. Og så, fordi de gerne måske vil etablere kontor derovre. Ja. Det vil sige, lige nu har de jo kun kontor i fucking Danmark. Åh, men man skal jo starte sted jo. Jeg ved det ikke. Vi starter med at udgive vores blad på engelsk. På det her tidspunkt, der sidder jeg og tænker, please, Gud, lad der være mere Ulrik Thomsen. Ja. Det er der også. Der er mere af ham. Problemet er, at nu begynder Ulrik Thomsen at gå fra at være en lovable douchebag til at bare være fucking ynkelig.
Det er faktisk rigtigt, ja. Jeg fik virkelig medlidenhed med Ulrik Thomsen igennem den her film. Fordi han går, hvor man sådan tænker, at okay, han får masser af visse. Men bare på et tidspunkt, så synes jeg, at han bare begynder at spille den her rolle sådan lidt melankolsk på en eller anden måde. Jeg tænkte faktisk på, at man lige pludselig på et tidspunkt trådte ind i hans lejlighed, og så fandt man ud af, at han havde det hele helvedes til, og måske ikke score så mange damer, som man skulle tro. Jeg tænkte bare, at han scorede masser af damer, men han følte, at hans liv simpelthen bare ikke var... Det havde været ret sjovt, hvis de havde lavet den der, hvis man også kunne afsløre alle, der siger, at de har fået fisse på Roskilde Festival. Fordi det har jeg en teori om, det er der aldrig nogen, der har. Det er aldrig... Ja, når du har haft en kæreste med, men det tæller ikke, tro. Har du knaldet på Roskilde Festival? What up? Knock out! Altså, jeg har hørt sindssyge historier om Troels på Roskilde Festival, men det er det en helt separat podcast. Jeg havde en ekskæreste, der fortalte mig på et tidspunkt, at hun havde knaldet med 37 på en Roskilde Festival. Ej, det er ikke i orden. Det, hvor jeg tænkte, wow, skat, jeg er... 37, hvor mange dage er det? Lad os lige tælle op, hvor mange dage det er. Det er for meget. Det er i hvert fald fire for meget. Det er for meget. Jeg 37 på Roskilde. Good day, sir. Jamen, I said good day. Det er okay. Fandme godt klaret. Nu går det galt med den her baby. Ja. Så, er I klar? Den græder, og den kære Max Ram, a.k.a. Peter Myggen, han kan ikke finde ud af manualerne. Han læser alle manualerne, og den lille baby får konstateret kolik, og så er det en skide god idé at rent faktisk brænde den der manual af inde i huset. Altså, det er sådan noget, kolikbørn bare elsker. Masser af røg i huset. Den der manual, så at sige, ikke? Den der børnebog, den er skrevet af en, der hedder Anna Valgren, og jeg har googlet hende lige for at se. Den er god nok. Hvad delen? Ja, hun har skrevet op til flere bøger. Hvad der ellers? Det, der er med det er, at hun var en guru inden for, hvordan man skulle opdrage sine børn. Datidens Lola Jensen. Men så udgav datteren en bog, da hun blev gammel nok til at skrive en bog, som blev en ren skandale. Altså, hun afslørede, at hendes barndom var præget af alkohol, mishandling og trusler. Fuck! Det er løgn! True story. Nice. Nej, hvor er det sjovt. Og moren udgav så efterfølgende en bog, hvor hun prøvede at pille datteren ned. Fuck, hvor er det sjovt. Hvorfor lavede en film over det? Ja, det er en brevudveksling i bogform. Ja, lige præcis. Jeg vil hellere se den film. Holy så, shit. Så hende der, Anna Valgren, som har skrevet den bog, der bliver brændt af her. Der er måske noget om, at de ikke burde basere alt på den bog. Jakob, endelig begynder Christoffer at løfte sin vægt i det her program igen. Jeg er enig med dig. Fordi det skal ikke være nogen hemmelighed, vi har jo snakket om på et tidspunkt. Jakob, hvis du lover at holde mig på det her program, ikke, så får du alle historierne om Troels på Roskilde Festival. Det er... okay. Jeez. Jeg vil sige, overskriften er, Troels ankommer uden telt. Der er 7 dage foran ham. Okay. Hvorfor har jeg skrevet den her sætning ned? I Afrika, der er nogen, der ammer i op til 5 år. Det er fordi, og så får de ulandsbistand oveni. Det er fordi, Myggen, han vil gerne knalle. Hvad er det for en psykopat-sætning? Jeg ved det. Som om, at det er mega fed ting. Den er iskold, den sætning. Prøv lige, kan vi ikke også lige, inden vi... Fordi nu er vi kommet lidt for langt, tror jeg. Nej, den er god nok, fordi vi skal lige til den pizza-bestilling der igen. Ja, det er rigtigt. Den der life organizer har bestilt en pizza til ham, og den kommer så leveret... Fra München. Fra München? Ja. Hvordan kan det lade sig gøre? Det skal jeg fortælle dig. Ja. Life organizer hænger sådan sammen, at når du bliver sulten, det ved den, det er du omkring kl. 18.00, så bestiller den en pizza, og så er pizzaen der til tiden, så at sige, ikke? Men det tager 11-12 timer at køre i bil fra München til København. Så det der life organizer har bestilt den her pizza et halvt døgn, før den vidste, at du ville blive sulten, eller hvad? Prøv at høre her. Der er nogle pizzerier i Danmark, der ikke engang bringer ud uden for deres postkode. Lige præcis. Der er ikke nogen, der kører i 11 timer fra München til Danmark med en pizza. Og hjem igen. Nu skal det fucking til at stoppe det her. For det andet, der er der heller ikke nogen, der laver en life organizer eller en kalender-app, der kun regner med, at man kan leve af pizza. Det har kroppen ikke godt af. Nej. Det virker, altså i starten at tænke, okay, de vil lave en fuld kalender, der kan alt muligt, men igennem filmen får man mere eller mindre nærmest kun etableret, at den kan bestille en pizza. Og den kan kun bestille en pizza med pepperoni og ananas. Så du er lidt på skideren, hvis du er mere til den der forstadspizza med hakket oksekød på. Læg mærke til pizzabakkerne. Hvordan de så? Ja, det var et eller andet Prima pizza eller sådan Jamen, noget. Jamen, alt efter hvor det kom fra i verden, så var der sådan ligesom forskellige tegninger på. Da det kom fra Afghanistan, så var der sjovt nok en Kalashnikov på. Okay. That's kind of racist. Jesus Christ! Det fangede jeg slet ikke overhovedet. Det så jeg ikke. Men så spørger hans kollega, hans søde kollega med børneeksem, går det godt derhjemme, og så får man en montage af, at det går af helvede. Ja, vi får en montage, hvor at, igen, så bliver vi simpelthen nødt til at snakke lidt omkring det her, hvordan den her film, den ligesom afbilder folk med børn og generelt. Og der har, de er nede og afleverer en, eller de skal ned og hente deres lille e-mail fra vuggestuen,
Og så står pædagogen Gud hjælp med og siger, kan du selv finde ham? Jeg kan faktisk ikke lige kende ham. Sker det egentlig? For det første vil det aldrig ske i en dansk vuggestue. For det andet, hvis det skete, så vil man skifte vuggestue pronto. Mm-hmm. Fordi det er jo ikke styr på en skid. Troels, for første gang i den her podcast indtil videre må jeg give dig ret. Og mit vredesudbrud, det kom cirka 45 minutter ind i den her film, hvor de har fået modtaget en pizzaorder fra München garanteret. Ja. Men der er også en brandmand til stede. Nå, men det er senere. Ja, det er der, hvor den har bestilt her hele lortet. Og brandmanden lyder som hvem? Siger han noget? Han lyder som Darth Vader. Hvad? I det, han vender sig om med sin røgdykkermaske på, der var jeg ved at gå amok. Altså, nu må den her film ikke mere. Jeg kan slet ikke huske, han sagde noget. Han siger jo heller ikke noget. Han trækker bare vejret som Darth Vader og laver det. Nå, er det rigtigt? Det må man simpelthen ikke. Nej. Fordi det hører ikke hjemme noget sted. Noget andet, som jeg gerne vil slå ned på, det er de her absurde komikelementer, der kun er til stede to gange i filmen. Jeg taler om post-credit-scenen, og så den der regnsky, der kun er over Peter Myggen, mens Peter Gren, han står foran ham. I bliver nødt til at sætte nogle regler op i det her univers, ven. Der har jeg en lille teori. Om at det er op i hans hoved? Ja. Peter Myggen, han er blevet skængende sindssyg. Ja. Og den her familie, som bor ved siden af ham, eksisterer ikke. Familien Sommer eksisterer ikke. Altså, mic drop. Boom. Han er simpelthen... Det forstår jeg ikke, fordi... Og det er fra day one, at hun fortæller, at hun er gravid, så bliver han stille og rolig mere og mere sindssyg. Ser han dem først, efter hun har fortalt, hun er gravid? Nej, men de er jo ved... Troels, har de flytter du jo ind. Men nej, Gud, ja. Vent øjeblik, fordi de er jo gang med at flytte ind, og hun ser da dem... Han kommer over men og fortæller hun, hende. Men på intet tidspunkt bekræfter hun ham i, eller seeren, at hun også, altså anerkender hun, at de er der. Han snakker til hende omkring familien Sommer. Der er jo faktisk et hun tidspunkt, hvor... Hun svarer ham ikke. Der er faktisk på et tidspunkt, hvor at familien Sommers faren... I han kommer gående forbi, og hun kan ikke se ham. Og hun kan ikke se ham, ja. Troels, det er en pis. Peter Myggen er ved at blive skingerne sindssyg. Det er en paranoia-film, den her. Fuldstændig. Den gav os også mig en smule paranoia for at få børn, vil jeg sige. For at være helt ærlig, jeg mistede 10% af lysten til nogensinde at få børn. Det skal du ikke gøre. Den her film har ikke styr på en skid. Vi bliver nødt til at snakke. Nej, okay, men en ting er, om den har styr på Duke Nukem. Nej, den har da ikke styr på noget som helst børn. Drenge, vi bliver nødt til at snakke i nærmest perfide længder om Bill Gates-parodien. Der, hvor han, drømmer sig. Er det sexscenen nu? Ja. Okay, Peter Myggen bliver tilbudt at rejse til Hawaii og møde Bill Gates. Det er faktisk den her pretty film, much it. Ja. Og så midt i, han sidder og får det her tilbud, så drømmer han sig væk til et hotelværelse, hvor der sidder... en eller anden sød, lille, mørk tøs. Aloha-pigen. En Aloha-Hawaii-pige, der sidder ovenpå ham og rider ham. Han har sine underdrenge nede omkring knæene. Så kommer Bill Gates ind i rummet. Og det er ikke bare Bill Gates. Og de begynder at have en samtale. Det er ikke bare Bill Gates. For det første, så er det en mand, der ikke ligner Bill Gates. det er en mand, der har fået nogle briller på. For det andet, så er det en dansk mand. En dansk skuespiller, der hedder Per et eller andet, mener jeg. Og for det tredje, så er han dobbet. Er han det? Ja, han er. Nå, så. Det er i hvert fald en mærkelig stemme. Det er ikke hans egen, det kan jeg love jer for. Det er en amerikansk skuespiller, der har dobbet ham. Jeg er ved at blive sindssyg. Han ligner ikke engang til nærmelsesvis Bill Gates. Nej, det gør han ikke. Mr. Gates? Just call me Bill Max. Yes, Mr. Bill. Yes. Something special you wanted to discuss? Oh, yes. I have a lot of questions. Of course, I'll be there right away. Oh, I'm sorry, but my daughter has got smallpox. I have to leave. Of course. See you some other time, Max. Yes. I'll see you anytime. I'm free for you. Kan du huske, tidligere vi snakkede om, at Peter Myggen har et hint af homoseksuel i den her? Ja. Nu fandt jeg endelig et punkt. Jeg ved, der er flere. Mm-hmm. Jeg har bare ikke fået dem alle sammen skrevet op. Da Bill Gates ligesom siger, jeg bliver nødt til at tage det her opkald, jeg smutter igen, tak for snakken, så siger Peter Myggen, mens han knalder hende der dame, med nærmest med lukkede øjne, siger han, Mr. Gates, og så vågner han fra sin egen drøm. Mr. Gates. Men prøv at, hvor fucking mærkeligt, ikke også? Altså, er det ikke, Jacob, er det ikke rigtigt? Jo. Okay. Men det der, altså, det er en dejlig dagdrøm, han har, hvor han knaller en eller anden sød, mørklød tøs. Men seriøst, hvor mærkeligt er det så ikke, at i den dagdrøm, at Bill Gates kommer ind, og så begynder de at føre en samtale, imens han ligger med pikken oppe i en anden kvinde. Men nu skal I høre noget. De er ude at lave paintball. Yes. Ulrik Thomsen bliver taget i at knalde en af fjenderne, mener jeg, som tilfældigvis er en lækker blondine. I det hun løber væk, så skyder han hende i ryggen med sin paintballgun, og så siger hun i ADR, ikke bagfra. Fordi det er sjovt, at hun er en dum blondine, og de kan godt lide pik bagfra, I guess. Nej, åbenbart ikke. Eller åbenbart ikke. Ja! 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 Jeg bliver fuldstændig ravende sindssyg, mand!
Hvad synes I på samme hold? Det skulle lave orange styrke for helvede. Det er jo fjenden. Ja, for fanden ved at forhøre hende, ikke? Men stikker hun jo af! Gør hun det? Ikke bagfra, ikke bagfra! Det sjove er, at jeg har kigget over Additional Voices. Mm-hmm. Ja. Og jeg tror... Åh, oh, Maget, ja. Maget, er det Paprika Steen? Jeg tror, det er Paprika Steen, der har lagt stemmen til den der. Fuck. Hvad er du ret i? Det er rigtigt, det er hende. Det er sindssygt. For fanden, okay, det, jeg læste slet ikke. Det, ja, det slog mig overhovedet ikke. Og der hører vi jo faktisk også, der hører vi jo Ulrik Thomsen sige, den nabo der, det er en illusion, det er som Kjeld og Hilda. Så det underbygger jo faktisk bare... Han er ved at blive skængerne sindssyg. Ja. Men jeg har simpelthen skrevet ned her, jeg kan simpelthen ikke finde ud af, om, hvem jeg skal holde af i den her film. Der er ingen, der er særlig likeable. Synes du ikke, babyen er dejlig? Men babyen er en baby. Men Camilla Bendix er ikke særlig likeable. Peter Myggen er ikke særlig likeable. Ulrik Thomsen er ikke særlig likeable. Jeg vil give dig ret i, at det er det mest kedsommelige ægteskabelige drama siden Revolutionary Road med Leo. Og det er måske det mest realistiske element i den her film. Men hvad med Gabriel? Er han ikke meget likeable? Gabriel? Doktoren? Jesper Klein? Jeg har, ved du hvad, det er så sjovt, jeg har skrevet lige hernede. Det er nu dejligt at se Jesper Klein. Ja! Hans stemme er så rolig, og han er så hyggeligt gemyt. Men han spiller altså også virkelig bare... Han spiller sin Jesper Klein-person, ja, ikke? Han er Jesper Klein. Men han er bare så rar at høre. Men tror I ikke, han er ærkeenglen Gabriel, siden han har det med? Åh, hold din fede kæft. Nu stopper du. Men prøv at, jeg vil så lige sige nu, at der tror jeg, der er cirka 10 minutter til kvarter, hvor jeg ikke har skrevet noget ned, fordi det var så røvhamrende kedeligt. Okay, men så lad mig fortælle, hvad der sker. Det sidste, jeg har skrevet, Sideburns, undskyld, knaller Jesper Asholdt og Anne-Grethe Bjarup Riis i BR. Jeg skal lige kaste op. Knaller de i BR? Gør de det? Det kan jeg ikke. Knaller de ikke i den der fedte aksel? Det kan jeg sgu ikke huske. Det har jeg overhovedet ikke. Okay. Nå, men prøv at... Og så har jeg taget min indkøbsliste med, åbenbart. Hvad skal du har ikke flere papirer nu? Ketchup, vaskemiddel, citron og mysli. Bare så I fik okay. Nice. Så har du en kæreste, der tager sig sådan noget? Nej, fuck no. Fuck no. Prøv at, så kommer de hjem, og så er det, han begynder at trippe, fordi at, han kan se her sommer, naboen. Hun kom kan ikke se hund. Han smadrer døren igennem en rode. Peter, det er nøjligt. Du skal ind. Og så smadrer han roden det, med. Jeg ikke kan forstå, det er, han smadrer hånden, det må jeg lige forklare mig. Han smadrer hånden igennem roden, så han skærer sig. Fair nok, så han kommer op til Dr. Gabriel igen, som han har været før. Men hans ven, Ulrik Thomsen, dukker op, inden han overhovedet når at få forbinding på hånden. Mm. Hvorfor skal hans ven dukke op på skadestuen? Det er fordi, han har ringet til ham, fordi de er blevet så sure på hinanden, så de besluttede sig for at forlade hinanden. Så det første, han har gjort på vej ud til lægen, det er, at han har ringet til Ulrik Thomsen og sige, kod rød, jeg har brug for et sted at sove. Det er Roskilde. Ligesom Troels, der ankommer uden en sovepose til Roskilde. Vent øjeblik, fordi så tager du op på skadestuen, får forbinding på, du har en aftale om, at du så kommer hjem til ham og overnatter. Mm. Hvorfor skal Ulrik Thomsen møde op der, inden han overhovedet har nået? Altså, det er jo virkelig hurtigt, at han racer hen på skadestuen, inden han overhovedet har fået forbinding på. Hvorfor skal han være der? Hvorfor har man puttet Ulrik Thomsen ind i den scene? Andet end exposition? Det ved altså. Jeg ikke. Jeg ved det ikke. Men altså, så de går fra hinanden. Ja, så han skal klare barnet alene. Og så bliver de enige om, bliver ham og Camilla Bendix om, enige om, at Peter Myggen, som vi allerede nu har konstateret, er skængrende sindssyg, skal have ret til at have stakkels lille e-mail. Jeg synes faktisk, at skængrende sindssyg bliver understreget, da han passerer den hjemløse mand på broen. Fuldstændig. Der var delebarn. Hvad sker der der? Der sidder en hjemløs mand på en bro, og Peter Myggen går forbi med sin lille dreng e-mail. Og så, prøv at holde hovedet højt. Så, ja, han er glad og godt humør, og så er der et skilt omkring halsen på den her hjemløs mand, hvor der står, jeg var delebarn. Stop, dreng. Jeg bliver altså lige nødt til at sige noget. Jeg har misforstået, han hedder ikke e-mail. Jo. Nej, han hedder Emil. Ja, I don't give a shit. Det var en joke, der var så dårligt, så han hedder e-mail. Jeg har skrevet også mine notater lige for at gå tilbage. Der har jeg også skrevet, fuck af, dø, seriøst. Det er jeg enig med jer i. Men jeg vil bare lige sige, hvis man har set en romantisk komedie, så ved man, at der, hvor de går for hinanden, de er minus, så slutter filmen der, ikke? Nej, de skal finde sammen. Nå, okay. Jamen, det var jeg bare ikke forberedt på, Baby Doom. Det er ret godt klaret. Vi fik at vide tidligere i dag fra vores chef, Stelmand, at den her film er baseret på instruktørens egne oplevelser med et parforhold med to børn. Jeg vidste det. Jeg vidste, at det der, det kommer fra et eller andet navlepillende lort, hvor det er sådan noget, mit liv er interessant nok til at skabe film ud af. Nej, det er det ikke. Du fik vi ødelagt ham. Prøv at se, Troels. Prøv at se. Jamen, helt op i det røde. Jeg vidste, han ser sig selv som Peter Myggen, Peter Gren Larsen. Hold nu op, ven. Dit liv er ikke så interessant, at der skal en fucking film ud af alle begivenheder. Nobody cares. Men jeg tror, altså sådan som vi fik, jeg ved det ikke, om det er endelig der, men vi fik bare beskrevet, at de vist ikke fandt sammen igen. Men du har ret i, at i komedier, danske romantiske komedier, der stopper filmen ikke der, hvor de bliver enige om, at det er nok bedst, de kan være. Men det her umuligt kan betegnes som en komedie, så burde den bare være stoppet måske. Kan det ikke det?
Der er der alle mulige vittigheder om opvask. Kan vi ikke også lige snakke om det, da de er ude på den der McDonald's, eller fanden der, og Peter Mygind, han kommer til at sidde fast i rutsjebanen. Hvorfor fanden skal han ud til Gabriel, Dr. Gabriel igen og skæres fri? Hvorfor skal stakkels... Jeg kan ikke huske, hvad Tone snakker om. Hvorfor skal jeg huske det? De er inde i Family World igen, som også er en McDonald's af en eller anden art. Der er tydeligvis McDonald's-logo med. Så kommer der sådan en strange horror scene. Ja, den bliver meget som, hvad fanden, der er en eller anden horrorfilm, altså, der gør det der. Jeg ved, at du har lige snakket i Han Duo om, hvordan at clown laver sådan en mærkelig... Nå, det er den der rørscene, ja. Ja, det kom jeg sidde og tænkte på, fordi det blev mærkeligt horroragtigt, lige pludselig han kunne ikke finde... Jeg sagde Han Duo, og det har jeg aldrig set før, men jeg havde ikke set Baby Doom på det tidspunkt. Nej! Det er rigtigt, den er lidt... Clown, mand. Yeah. Fucking thieves. Så sidder han fast i det her rør, og så er der en sikkerhedsvagt, der siger, åh nej, nu er der en, der sidder fast i sektor 9 igen. Hvorfor har vi... Okay, sektor 9, fuck ham. Hvorfor, hvis det bliver med at ske, hvorfor så bare ikke lave russebanen, så den er lidt tykkere, så folk kan komme ud af den? Men det er også bare fedt, at det er sikkerhedsvagten, der kører Peter Myggen hele vejen på sådan en sækkevogn, hele vejen op til Dr. Gabriel. Og Peter Myggen siger, nej, jeg vil helst ikke derind. Og så siger han, jo, det er ham, han ved lige, hvad han skal gøre. Som om sikkerhedsvagten kender Dr. Gabriel. Jamen, hvorfor skal han overhovedet op til Dr. Gabriel? Hvorfor kommer der ikke bare en fucking wirecutter? Jeg ved det ikke. Ud. Nå, men prøv at, okay, så ham der, den irriterende Steven på kontoret, han har været på Hawaii og mødt Bill Gates i noget af det værste Photoshop, jeg nogensinde har set. Og hey, det er 97. Du er Bill Gates-ekspert. Ips. Er det Bill Gates-impersonatoren, som de har photoshoppet ham ind på, eller den rigtige Bill Gates? Nej, det er ikke den rigtige Bill Gates. Er det ikke den rigtige på det billede? Nej. Det mener jeg nemlig heller ikke. Could have fooled me. Jeg tror, at de har brugt Bill Gates-impersonatoren, og så har de photoshoppet stadig ham der, Stevens ansigt. Hvorfor vil de det? Jeg forstår det ikke. Nej, det tror jeg nu ikke. Jeg synes, det ser ud som belysningen på fake Bill Gates og Steven ligner nogenlunde det samme, men det hele baggrunden er jo altså mega fucking fake. Jeg tror bare, ham Steven der, han har holdt ferie derovre, og så har han fået nogen til at photoshoppe det ansigt på. Det vil være et fedt plotpunkt, faktisk. Ja. Jeg glæder mig til den film. Men nu er den her film slut, ikke? Nej, de får en pizza fra Afghanistan, det er rigtigt, det har vi med Kalashnikov'en på, ja. Jeg tjekkede, at der er 78 timers kørsel fra Afghanistan rundt regnet. 78 timer. Den pizza er mukken og klam. Den skal... Men det virker hele tiden, som om de sådan, at de er altså et sekund fra at æde den, indtil der ligesom en eller anden, der kommer nærmest og slår den ud af hånden på dem. Det er så mærkeligt. Hvad, kan I forklare mig lidt, hvad fanden er hans besættelse af familien Sommer? Er det jalousi på, at det går bederer lederen efter hemmeligheden på en velfungerende... på det gode liv. På det gode liv. Hvad er det? Jeg tror, det er en personificering af, at alle har prøvet det der med, fuck, jeg kan ikke finde ud af det, alle andre gør det perfekt, og hvordan fanden gør de det? Ja, plus, jeg tror, jeg vil ikke give dig ret i, eller jeg tror ikke helt på din teori om, at det er op i hans hoved, kun delvist, men de går jo kun i sådan noget guldtøj og sådan noget, de er jo klart et billede på, hvordan han skulle have levet sit eget liv, ikke? Men han er skænger sindssyg, det må du skulle kunne se, altså. Jeg er også ved at blive sindssyg af den her film, men den er ikke slut. Nej. Lige en kort scene her, ikke? Inde på baren med Ulrik Thomsen. Jeg elsker det, han siger. Det vil jeg meget gerne høre i det her afsnit også. Han siger, jeg prøver lige at læse det op, ikke? Han forklarer, hvor lykkelig han er. Han får fisse i hovedet og i røv, og han er pisse hammerne lykkelig. Jeg elsker den måde. Den måde, han leverer det på, ikke? Det kunne jeg høre igen og igen. Vi skal have whisky nu. To, Jack. Emil skal bare have en følelsesgave, og så er han glad. Det er det, de husker, ikke? Det kan man faktisk sige det, men smut, når det går ondt maks. Det gør jeg, du, og det har jeg fandme mig aldrig fortrudt, du. Jeg får fisse, og det er hele tiden, og det er i hovedet, og det er i røv. Og ved du hvad? For første gang, der er jeg lykkelig, du. Jeg er lykkelig. Jeg er pisse, fisse, lykkelig, du. Men det her, hvor for mig Ulrik Thomsens figur går hen og bliver ynkelig, og jeg tænker, jeg får virkelig medlidenhed med ham, for jeg tænker, han hader sig. Du mener, du mister sympatien for manden, som vi får introduceret gennem Haymarks fisse? Nej, jeg mister ikke sympatien for ham. Det er først her, min empati rent faktisk begynder for manden. For jeg begynder at tænke, ej, han har det. Han har det så dårligt. Det her, det er altså en projicering af, hvordan han rigtig gerne vil have det. Det er sådan, han lever sit liv sådan, men han får ingen glæde af det. Dreng, nu har jeg selv brugt, at det er, hvordan han ser sig selv, og du har brugt projicering, og du har også sagt, at familien Glæde, eller hvad de hedder, er en del af hans fantasi. Familien Sommer. Skal vi ikke
lad være med at nævne nogle af de ting. Nej, jeg tror det er simpelthen, fordi også, filmen så, bedre, venner. Nej, det er stadig noget lort. Don't okay. worry. Men så skrider Peter Myggen, fordi han går hjem og ringer på hos Ditte Gråbøl, som Camilla Bendiksen sover hos. Men så vender han sig om og sådan lidt, hvor fanden gik alle hen? Og så sidder jeg og tænker, jeg får sådan lidt, hvis han begynder at græde nu, så er det perfekt. Altså Peter Myggen? Gud, nej, Ulrik Thomsen. Ulrik Thomsen. Jeg ved faktisk godt, hvad du mener. Ja. Altså, jeg sad virkelig, altså... Den mand, han led, at det Peter Myggen er hans eneste ven. Ja, han har jo ikke nogen. Men det bliver så den følelse, der bliver fuldstændig destrueret, da man ganske kort tid efter ser ham hænge i en fucking faldskærm og råbe ind i en mobiltelefon. Jamen, der kommer det helt over. Jamen, og hvem er det, han basher? Det er Tele Danmark. Ja, Tele Danmark, mand. Ah, fuck Tele Danmark, fuck dem, mand. Så kaster han sin mobiltelefon op fra 14 km. Han kan ikke dræbe nogen. Han kunne virkelig dræbe altså, nogen. Hvis han har slået faldskærm ud, er det inden for en kilometer. Nej, men prøv nu at høre. Hvis han har slået den ud, så er det for sent at ringe og spørge, hvor Peter Myggen er henne, om han kommer forbi. Det er det er. Så er det simpelthen for sent at ringe til nogen og spørge, om de lige kan komme og være med. Altså. Ja, det er ret sjovt. Nå, okay, men prøv. Okay, nej, stop, fordi nu skal vi til nogle flere faktuelle fucking fejl. Dem er der nemlig masser af. Er det der, hvor der er chokoladesauce på fisken? Nej, okay, hvad er det? Prøv at. Peter Myggen siger på et tidspunkt, så har jeg under 48 timer til at skrive 768.000 programlinjer. Fordi at chefen og Steven presser ham virkelig for at få det her lorteprogram færdigt. Mm-hmm. Jeg vil gerne møde en koder, der kan så specifikt slå ned på, jeg mangler lige præcis at skrive så mange linjer kode, inden jeg er færdig. Jeg troede faktisk, det var ændringer i programmet, han skulle lave. Men nej, jeg har nok nej ikke det er linjer kode. Det er en superkraft, han har. Det kan man simpelthen ikke. Meget specifikt. Jeg ved heller ikke, om det var tal, han bare slunget ud, men jeg synes også generelt set, at det virker som om, at det er urealistisk, at han når det på den tid, han så også får. Der kommer vi jo så til noget mere. Fordi nu kommer vi jo til filmens overnaturlige element. Der er flere, men det her, det er, hvor der kan man ikke gå glip af. Mener du, det er overnaturligt, så mange Marsbar, han køber nede i brusen? Jeg mener, uret går i stå. Nå, okay. Han kan ikke nå en skid på den her weekend. Han har barn, og Camilla Bendix har været forbi, og det hele er noget lort. Og... Ja. Så han beder til Frankfurt. Han beder til Frankfurt. Om at give mig, give mig noget ekstra tid. Han er nede på bedetæppet, og så snakker han til Frankfurt. Ja. Og så går tiden i stå. Mm-hmm. Fordi, og det er ikke bare fordi, at uret mister batteri eller noget. Hele verdens tid går i stå. Ja. Men ikke for ham. Og heller ikke for Camilla Bendix. Og så kan vi jo vende tilbage til det ur, fordi de er synkrone jo. De er deres ur er synkrone, så derfor går Peter Myggens tid ikke i stå. Og Camilla Bendix tid går ikke i stå. Mm-hmm. Og den tid kan de så bruge på at fikse alle deres fucking problemer. Men den tid er, og hold nu fast, den tid er den tid, det tager at gå fra restauranten og hjem til deres hus. Hvilket i København... Det var den tid, han savnede. Det var den eneste tid, han savnede. Det var det, han skulle bruge. Han havde en weekend til det, men alligevel viste sig, at han kunne nå det fra hun gik fra restauranten og hjem. Og hvor meget tager det? Ja, 25 altså minutter? Inden for Københavns... det kan jo aldrig være mere end... 20 minutter. Men prøv at høre, vi bliver også lige nødt til at snakke lidt om den måde, den tid bliver spenderet. Ja. Fordi det, han vælger at spendere sin tid på, det er at skrive 768.000 linjers kode. Hun derimod redder en restaurant og en mands liv, mens tiden den er gået i stå. Han er virkelig, Peter Myggen i den her film, er forfærdeligt menneske. Ja, han er ikke helt top. Drenge, klokken er ved at være 18, jeg skal hjem og kigge på patten. Kan vi ikke wrap this baby der, up? Der er masser at snakke om endnu. Hvad hedder det? Tiden for ham går ikke i stå, og tiden for hende går ikke i stå, men nej, hans computer virker også stadig, selvom fjernsynet er gået i stå. Men han når det, og så kravler lille e-mail op i skødet på ham. Og sletter hele lortet. Sletter alt. Og ved du, hvad jeg tænkte der? Fuck, nu går den her film dark, og han slår sin egen søn ihjel. Jeg troede seriøst, vi var ude i sådan noget... Nej, det tænkte jeg. Jeg troede, vi var ude i sådan noget Falling Down, den der Joel Schumacher-film, hvor en mand bare... Med Michael Douglas. Lige præcis. Mega fed. Hvis den havde gjort det, så kunne jeg godt have set halvanden time mere. Bare af det. Altså, Peter Myggen i Falling Down, der bare... Jeg tænkte på, hvis den havde skiftet spor sådan. Jeg så for mig, er han op der? Nej. E-mail, hvad har du gjort? Og så har han bare begyndt at hamre det her stakkels barns... Han siger fucking Emil. Hold nu kæft, han siger e-mail. Han begynder bare at fucking hamre det her barns hoved ned i det her keyboard, indtil der bare står blod over det hele. Det var hvad jeg så inde for hovedet. Fordi, altså, jeg var sikker på, at den her mand, han er skængerne sindssyg. Han har tabt alt, hvad der hedder virkelighedsfornemmelse. Ja. Nu går den her film bare dark. Nu
skal vi til at opleve en gyser. Men det er nok meget godt, at han gjorde det, men stadigvæk prøver jeg, er der nogen af jer, der kan forklare mig, hvordan er dagen reddet ved, at babyen sletter alt, hvad han overhovedet har lavet? Jeg har ikke forstået noget de sidste 20 minutter af den her film. Hvorfor var det, at Frankfurt gav ham det der hul i tiden, så han kunne få lavet ting kun for, at babyen sletter den? Det snakker vi lidt om det samme. Omtale Frankfurt, som om det er et begreb på den måde. Det, der tillader en mand at stoppe tiden. Det er fucking by. Der snakker vi lidt om den der med samtalen. Sidste gang vi knippede, det fucking 4 uger siden. Nå nej, det var ikke 4 uger siden. Det var for under 2 uger siden. Ligegyldig samtale. Tiden, Frankfurt stopper tiden ved, der går et lyn ned i. Og så skriver han, når han skriver hele programmet, men det bliver slettet. Så er det jo en ligegyldig scene. Jamen, men så vågner han op på hospitalet. Og så er alting jo sådan set bare... Så er det fikset? Så er det bare... Nej, men ja, det er jo ikke fikset. Chefen ringer og siger, ved du hvad? Don't worry. Men det er be jo happy. Ikke fikset. Programmet er slettet. Lille e-mail har slettet programmet. Men, og intet er fikset. Men alt er godt. Jeg kan ikke forstå det. Og det er, så her, jeg skrev ned. Han hedder kraftedme Max Ram. Ja. Fuck den her film, fordi det ikke var gået op for mig før. Yep, han hedder Max Ram. Men prøv at høre, så vi bliver nødt til også lige hurtigt at tale om den aller sidste samtale, den her film mellem. Åh, der hvor hun siger, at babyen er blevet opgraderet. Hvor de, jamen, så okay. Tager de hinanden i hånden, og så den sidste samtale, så opsummerer de seriøst hele filmens morale. Hele filmen sådan, mm-hmm. Det som vi skulle nå frem til. Ja. Er du med hjem? Ja tak. Han kan jo gå. Hvorfor se det igen, hva'? Prøv at se, han går jo virkelig. Han kan også noget at spise med pinden. Du må altså undskylde. Jeg har simpelthen været sådan en stor egoist. Mm. Det er der også. Nej, men ved du, jeg var slet ikke moden nok til at få barn. Det tror jeg heller ikke, jeg var. Men jeg har bare lært så meget nu. vi skal jo bare det til at fungere. Ja, selvfølgelig. Ja, vi må bare lære at prioritere, ikke? Og give hinanden mulighederne. Jamen, det skal kunne lade sig gøre. Skal det nu, hvor vi skal have en mere? Hvad? En mere hvad? Jeg er gravid, Max. Undskyld, skat, jeg har bare sådan, jamen, jeg har også bare været sådan, the end. Kæft, hvor er det lortet skrevet. Hvor er der bare... Griner du ikke der, hvor hun så sagde, hey, forresten, vi skal have en til, jeg er gravid. No! 5 minutter senere. Det er ud af Kasper Madrill-aftalen, så dårligt er det. Fuldstændig. Og han brød den fjerde væg ved at kigge ind i kameraet. Oh my god! Nej, for den her film. Prøv. Og som om den ikke kunne fuck nok af. Hvad sker der så i den her post-credit-scene? Og der er det sgu filmen endnu mere køre sporet for mig. Fordi som om den ikke... Altså, toget ikke var kørt af sporet og crashet ind i en fucking bro og dræbt 100.000 mennesker, der stod derude i Gay Pride. Et eller andet. Det går, ja, men det var... Okay. Den her film, den er langt væk lige nu. Yeah. Og alligevel, så vælger den... at den her familien Sommer sætter sig ind i en bil, som bliver til et rumskib, og så flyver væk. Yes. De er aliens, som flyver et rumskib med en nummerplade på, hvor der står aliens. Aliens, ja. Ja, selvfølgelig. Har du ikke en nummerplade, hvor der står mennesker? Menneske, ja. Ja, mennesker i flertal. Men hvad skal den scene gøre godt for? Den skal det er, Troels, og nu forklarer jeg dig lige noget om symbolik i film. Det handler om, at det gode liv, det perfekte liv, det er en drøm, og det findes ikke. Det er fra en anden ting. Siger du, at aliens ikke findes? Fordi så har vi to en samtale, vi skal have bagefter. Det er ikke det, jeg siger. Fordi der er meget, der tyder på, Troels. Det er vi enige om. Det er mere usandsynligt, at der ikke er andet liv, vil jeg lige sige. Selvfølgelig er der andet liv. Det er der. Hvad synes I egentlig om computergrafikkerne? Eller computergrafikkerne i den her bil, der bliver til? Ja, den er helt forfærdelig. Hey, er det ikke meget godt klar? For en dansk film i 1998? Nej. Ja, er det ikke kæft? Det ligner lort. Det ved jeg ikke, det ligner lidt... Hvorfor laver man noget, der er lavet i krom, når den så rent faktisk ikke spejler sig i noget fordi, som helst? Fordi den pakke var ligesom billig efter... det var knap, man kunne trykke på i 3D Max Studio. Efter Terminator 2, så var det sgu billigt at bare købe den pakke. Hey, vi har noget krom til overs, der er godt nok ikke refleksioner i det, men kunne I bruge det til noget? Ja, ja, lad os tage det. Og så er der kraftet med Eurodance musik i de rulletekster der. Gud, ja. Nu er det så, jeg har skrevet, okay, Baby Boom er kraftet med en røvdeprimerende film, som hverken vækkede glæde eller fucking grin. Jeg blev så ked af det, den her film. Ja. For jeg synes, altså, det, der er mest af den her film, det er mennesker, der bare har det fucking dårligt. Og skrig og gråd og råb og stress og sved på panden. Og Peter Myggen bliver mere og mere fucking lortet menneske i den her film. Deres hjem bliver lortet. Camilla Bendix bliver fucking mere lortet som menneske i den her film. De bliver uvenner.
Jeg kan ikke lide det. Nej, og jeg, men nu havde jeg så også den der teori med Ulrik Thomsen, som bare blev mere og mere ynkelig, og jeg blev mere og mere... Men han var sådan den eneste, jeg rent faktisk havde empati med. Vi skal uddele nogle priser. Vi skal uddele en... Har du, lavet, du har ikke lavet quiz, vel? Nej, jeg har nej, nej, så vil det også være, det vil det også være for meget for lærmen. Hey, hvis I lige giver mig et øjeblik, så kan jeg faktisk fortælle jer noget... Det kan bare sådan fucking tusind papir ud. Hæng på. Her, det kommer lige om lidt. Eller jamen, så kan vi begynde at snakke vi to, Jacob. Hvem skal have det? Hvem får Bredal-prisen i din navn? Der er ingen tvivl om, ej, fordi at Bredal-prisen bliver givet til dem, der er så dårlige, men samtidig så sjove, at de er værd at se filmen for. Og jeg synes, Ulrik Thomsen skal have den. Jamen, jeg er enig. Alene den der med, jeg har ikke fattet, jeg gider, hvad du snakker om. Fisse. Der er ikke nogen tvivl i mit hjerte om, at det skal være Ulrik Thomsen. Det er Ulrik Thomsen, der jeg skal have Bredal-prisen. Jeg tror faktisk, hvis det sjoveste, man kunne gøre med den her film, det var at bare tage de bider ud, hvor han får lov til at sige noget. Ja. Scenen med paintball og fægtescenen. Og der er en eller anden energi i de scener, som er grineren. Ja. Eller. Jeg ved ikke, om de er utilsigtet sjovt lavet. Og nu er det I må tage mig noget så videre stykkeligt, hvis jeg tager fejl. Men vandt Ulrik Thomsen ikke også for Nattens Engel? Er han en two-time Søren Bredal Academy Award winner? Han er en double up. Det tror jeg sgu. Jeg håber på en eller anden måde, han laver hvor hat-trick. Kunne det have været overdrevet sejt, hvis han havde sagt til Zlatko Buric, hold kæft, hvor er du grim. Ja, yeah, fedt og morgenhår, mand. Og så skudt ham lige ansigtet. Men ved I hvad? Zlatko Buric er så samtidig gået glip af to muligheder for at vinde sådan Bredal-prisen. Ja. Og har misset begge gange. Jamen, jeg synes bare ikke, han er sjov nok. Nej, fordi jeg kan godt se, hvor de gerne vil hen. Havde vi nu siddet og snakket om Pusher? Yeah. Nej, havde vi siddet og snakket om 2012 Roland Emmerichs katastrofefilm, så havde Zlatko Buric vundet den. Du taler om den film, som Blockbuster havde på tilbud til 20 kroner og 12 øre. Verdens sjoveste tweet blev sendt i øvrigt den 21. december klokken lidt over 12, mener jeg det var, for en konto, der hed The Mayans, hvor der bare stod, well, this is awkward. Fordi det var meningen, at jorden skulle være gået under det. Jeg har lidt ekstra trivia lige her på faldrebet. Paul Thompson er med i filmen. Inde i Family World. Ja, det er rigtigt. Han yes. Og han står og snakker om quizmonstret, det grønne monster. Ja, hvad det han er for en? Ja, han siger, det er en meksikansk vandsalamander, som bliver kaldt en axolot. Axolotl. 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 Og findes det her? Det findes. Det er løgn. Jeg blev til at google det. Prøv, og han siger, at en axolotl aldrig nogensinde bliver voksen. Det tænker jeg, okay, hvilket dyr bliver ikke voksen? Hvis du, jo længere tid du lever, jo mere voksen bliver du. Sådan er det. Det er meget sjovt, at Andreas Nederlands figur så også er så barnlig i sin optræden. Ja, lige præcis. Og det er faktisk rigtigt. En axolotl, den har nemlig en helt speciel evne. Det er den ene ting ved den. Dens egenskab er, at den er altid i et larvestadie. Den undgår simpelthen metamorfosen til voksenstadiet, og så bliver den bare ikke ældre, så at sige. Noget andet er, at den kan regenerere sine lemmer. Nogen får sår, hvis det kommer til skade, men den her, den kan simpelthen bare gendanne... What? Det er okay, ligesom, det er lizard fra Spider-Man. Nå, men der findes en fisk, som kun lever nede på ekstreme dybder, ja, som heller aldrig nogensinde bliver gammel. De fisk, de dør ved at blive spist af andre. Fuck. De dør ikke allerede. Det er ligesom en havskildpadde også. Men, altså, den kan leve virkelig længe, ja, vil jeg sige. Den er ikke udødelig. Det kan. Den kan leve længe. Men det her dyr, ikke, som Andreas Nederlands quizmonstret er baseret på, ja, den kan endda faktisk regenerere små dele af hjernen, hvis det skulle komme, whoa, så vidt. Er det ikke sindssygt? Og man kan tage ting fra andre dyr og putte ind i den, og så tager den ligesom imod for eksempel øjne fra andre dyr, og så bruger den bare dem. Nej, nu stopper du. Det er jo ikke sådan en Frankenstein-monster. Nu hold nu op. Altså, jeg ved godt, det er ikke med. Så tager den sådan en løvearm, jeg læser og så op, en skorpionhale. Jeg ved godt, at Wikipedia ikke er endegyldigt svaret på alt, men jeg læser lige op her, der står, de kan også modtage transplantationer fra andre individer, inklusive øjne og dele af hjernen, og disse organer bliver fuldt integreret i axoloten. Drenge! Det er en levende Mr. Potato. Det er verdens sejeste dyr. Men kan putte ind i den. Men hvis den kan regenerere selv, er det så det dyr, som Dr. Connors, han splicer sig selv med i Spider-Man? Fordi han mangler jo en arm, og det er derfor, han bliver til Lizard Man. Jeg tror ikke, det er en axolotl. Det kunne være fucking fedt. Siger du, at quizmonstret Lizard Man er i familien? Kan vi lave et supercut med Spider-Man, og så putter vi quizmonstret i? Nå. Drenge, jeg vil ønske, jeg kunne sige, det har været en fornøjelse. Men det her, det var en fucked up, fucking shitty lortefilm. Kan du anbefale den? Den koster 29 kroner på blockbuster.dk, ja, mener jeg. Og ja, det er for dyrt, og det er for kedeligt. Det er samtidig ikke den værste oplevelse, vi nogensinde har haft. Det mener jeg stadig, Agent 69 og Slim Slam Slum og Jensen og Jensen. Prøv at høre, du bliver simpelthen... Du kan ikke sætte Jensen og Jensen i samme kategori som de to andre, fordi den var markant værre.
Ej, de det, det mener jeg så ikke. Okay, men det kan blive en lang snak. Jeg vil også gerne bare sige, at den er ikke så god, som man skal sige. Prøv at mindre, at man er i humør til at bare blive fucking deprimeret og hade alt ved at få børn, ja, for den sags skyld. Men det er ikke, fordi det er dårligt håndværk, vil jeg lige sige. Jeg synes ikke, at det er ikke en... Altså, let's agree to disagree. Kameratingene, og jeg kan godt mærke Anders Thomas Jensens kommende manuskrivningstalent. Nej, det kan man ikke. Nej, det men, kan man ikke. Prøv, jeg træder vandet her. Lad være med at sige den. Den er horribel på alle mulige måder. Okay. Hold jer fra den derude. Og vi er ked af, at livestreamet ikke fungerede den her gang. Vi har optaget hele udsendelsen, så jeg lægger den selvfølgelig ud på YouTube, lige snart jeg kommer hjem. Vi har oprettet en YouTube-profil, så generelt bare gå ind og subscribe til den, og så skal vi prøve. Vi skal nok få det til at virke næste gang. Ja. Jeg troede ikke på Jacob E. Hensleys EDB-evner til, at jeg kunne få det helt op at køre. Fordi jeg har en metode, vi kan gøre det på næste gang. Men jeg kom først i tanke om, at man kunne gøre sådan for sent. Nå, okay. Og det skal vi nok, det er for at vi fikser næste gang. Er der nogen, der har nogle forslag egentlig? Til hvad vi skal se? Ja. Jeg har foreslået, og lytterne har foreslået, Pollesnæve er tjekket ind her på det seneste. Pollefiction. Pollefiction, undskyld. Den gider jeg ikke se. Walter Carlo i Amerika. Godt se. Det vil jeg rigtig gerne se. Men jeg også gerne. Jeg har til gengæld ikke kunne finde nogen steder, vi kan se den. Fuck. Jeg kan ringe til min fætter. Han har den 100%. Selvfølgelig. Han har helt lortet. Selvfølgelig har din fætter. Det finder vi ud af. Godt. Så synes jeg, at det er også en contender. Tak for i dag. Det var rigtig fedt. Tschüss. Hold kæft, hvor er det en lortefilm. Jeg kunne mærke, at jeg blev endnu mere sur over den, da vi sad og snakkede om det. Dårligt damerne. Tusind tak, fordi I lyttede med. Hvis I kan lide det her, så er I meget velkomne til at give os en rating på iTunes. Måske endda en lille anmeldelse, hvem ved. Vi er meget glade for dem, vi har fået, og dem, vi får. Men please, venner, og det her, det skal ikke lyde utaknemmeligt på nogen måde. Men når I gør det, er I så ikke søde og lade være med at udgive jer for at være mig. Der er nemlig en af jer, der har kaldt sig selv for Jacob E. Hensley og skrevet mega lolleren podcast. Og det er virkelig ikke mig, det kunne jeg aldrig finde på. Og i øvrigt, husk lige på, hvis man skal udgive sig for at være en anden, så udgiv dig i det mindste for at være en fed person. Endnu en gang tak, fordi du lyttede med. Fanden mig aldrig fortrudt det. Jeg får fisse. Jeg får fisse. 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 Og det er hele tiden. Og det er i hovedet. Og det er i røven.